Historiske Forening, som er arrangørerne her, som byder jer velkommen. Så jeg håber, at I får noget at høre, så ørerne er ved at rasle af jer. Det er jeg så ret overbevist om, vil ske. For der er meget at fortælle. Så jeg giver ordet til Jørgen Glistrup, som leder slagets gang her. Slagets gang. Hallo. Ja, jeg skal forsøge at lede slagets gang. Det er jo dejligt at se så mange mennesker herinde. Vi ved, der er en del, der har været sygdomsramte her, så det er jo skønt, at der alligevel er så mange, der dukker op. Hvis det bliver for varmt, så må vi jo åbne nogle vinduer. Det tager vi hen ad vejen. Der er mange mennesker, der følger det online. Vi er cirka 100 på online, så velkommen til jer også. For dem, der ikke ved det, så er der toiletter nede ved indgangen, hvis der nogen skal få brug for det. Systematikken er, at vi har 5 oplægsholdere. De vil få 15 minutter hver. Så tager vi nogle korte spørgsmål. 5 minutter. Og et spørgsmål er altså noget, der er noget med HV og noget med spørgsmålstegn, og tager maks 30 sekunder. Og efter de 5 oplæg, så får vi lige alle 5 oplægsholdere op. Og så håber vi, at vi får nogle gode spørgsmål og noget debat internt mellem de 5. Og vi håber, at vi kan holde det på et seriøst og godt debatniveau, og ikke som de 2 tosser af professorer fra Aarhus Universitet, der i Jyllandsposten i dag udstiller deres populistiske viden og manglende forståelse for historien. Klokken 19 vil vi gerne være vært ved et glas vin herinde ved siden af. Og så har vi lavet et lille bodesalg, hvor at Anne-Marie Glistrups bøger er til salg for 100 kroner stykke, og der er nogle andre bøger også, der kan købes for en 50'er. Så lad os se at komme i gang. Vi har et langt program. Så Rie, vil du starte, og vil du skrue tiden tilbage? Som historiker har hun forudsætningerne for at fortælle, hvad der var, der skete dengang, hvordan regeringen dengang også kvarede sig, og ja, værsgod, ordet er dit. Tak skal I have. Tak for, I kom. Jeg har glædet mig til at komme i dag til den her anledning for at mindes en stor begivenhed i Danmarks historie. Jeg er glad for, I kom og hørte det mundtligt. Til 40-års jubilæet, der skrev jeg en kronik i Jyllandsposten, og der udkom mine bøger, den første af mine bøger. Det har jeg ikke haft tid til den her gang, så jeg synes ikke, det har været særlig opmuntrende, det der har været i medierne i dag omkring jordskredsvalget. Det har været det populistiske, det letbenede, det, hvad hedder, sjove, om man så kan sige, men ikke, hvorfor det virkelig havde et gennembrud, og hvorfor vi fik et jordskredsvalg i 73. Men jeg skal fortælle om en person i Danmarks historien, og en særdeles udskældt mand, nemlig bornholmeren, landsretsafføreren, politikeren, provokatøren, Mogens Glistrup, min, ja, vores far. Mogens Glistrup, og jeg har den bløde indflyvning, så kan de andre herrerne tage sig det hårde. Mogens Glistrup blev født den 28. maj 1926 på Rønne sygehus kl. 11.15. Det lagde han altid præcision, var noget, han lagde vægt på. Han var lavet af Bornholms granit. Han var enebarn. Hans far var lektor på statsskolen i Rønne. Hans mor var hjemmegående. I barndommens land nød han en ubetinget stor kærlighed fra forældrenes side, samtidig med, at han fik både faste rammer, tryghed og udfoldelsesmuligheder. Den vigtige kombination skabte en enorm selvtillid, et ubetinget gåpåmod og en glubende livsglæde og livsappetit, som Glistrup havde livet igennem. Han var dertil både særdeles dygtig og særdeles flittig. Jeg bliver enormt ofte mødt med, at Glistrup jo havde en trist skæbne. Det havde han ikke. Han var glad til det sidste. Han var glad for at leve, glad for at tage udfordringer op, glad for at kunne gøre en forskel. Og han klarede sig godt i skolen og blandt kammeraterne. Men på boldbanen, hvor han allerhelst ville være,
der klarede han sig mindre godt. Han var ikke adræt. Så han måtte træne dobbelt så meget som kammeraterne. Og alligevel var han den evige reserve. Det ansporede ham blot til at træne endnu mere. Og det lærte ham for livet, at hvis man bare kæmper hårdt nok, kommer man med. Han lærte, det ikke er et problem, men en udfordring at være udenfor. Og hvis man bare arbejder hårdt nok, så kommer man med igen. Den læresætning arbejdede han efter hele livet. Men det betød også, at han levede sit ungdomsliv på boldbanen, i skolen og ved skrivebordet i så høj grad, at han ikke engagerede sig meget i modstandsbevægelsen. Og det førte efter krigen til en meget lang selverkendelsesproces. Det fremgår af hans dagbøger, som han skrev minutiøst en side hver dag fra 1. september 1939 til 20. maj 1950. Det er efter krigen, der har han flere sider og flere debatter med sine venner, og han lovede her sig selv, at han ikke en gang til ville se passivt til, hvis samfundet tog en forkert retning. Sit fædreland skylder man alt, var den erkendelse, han kom frem til her, og en anden vigtig læresætning for ham. Næste gang han så en problematisk samfundsudvikling, var i 1960'erne, og han holdt sit løfte til sig selv. Han handlede aktivt, han argumenterede, han protesterede, og så gik han ind i politik. Men inden da var der sket meget for både ham og for samfundet. Glistrup tog studentereksamen i 1944, og derefter rejste han fra sin barndomsø for at studere jura på Københavns Universitet. Jura, fordi juristerne er samfundets doktorer, og samfundet er sygt, sagde han. Han var i København under befrielsen, og var særdeles frustreret, da resten af Danmark blev ved at feste i dagene efter 5. maj, også da Bornholm blev bombet den 9. maj. Ingen i resten af landet fik at vide, hvad der foregik, og al kommunikation, al samfærdsel var lukket. Den uvished, hvor han ikke vidste, kendte til sine forældres skæbne, det at regeringen ikke varetog alle danskers interesser, kom også til at præge ham. Det var herefter vigtigt for ham, at alle skulle være og føle sig som en del af samfundet. De bedste år af hans liv var det hans sidste studieår, hvor han boede på Regensen. Der kunne han læse og feste, diskutere og spille bordtennis døgnet rundt. De studerende førte ofte lange debatter, en hel nat igennem. Så debatterede de et emne, og næste nat debatterede de videre, men der skiftede de standpunkt, så de skulle forsvare modstanderens standpunkt. Fordi han sagde, at først når man kender modstanderens standpunkt fuldstændig til bunds, er man i stand til at argumentere for sine egne synspunkter. Og det gjorde han så godt, så min gudfar, hans barndomskammerat, ofte sagde til ham i en diskussion, nu bytter vi lige standpunkt, for så vinder jeg. I studietiden og derefter var omgangskredsen blandt andet folk som den senere vismand Anders Ølgaard, den legendariske Simon Spies, embedsmanden Niels Christian Bitsch og regensprovsten Harald Bohr og mange flere. Harald Bohr var sammen med Gunnar Nuhansen og den legendariske PH nogle af Glistrups forbilleder livet igennem. Glistrup tog sin juridiske embedseksamen i 1950 med præg. Det var en af de højeste juridiske embedseksamener nogensinde. Derefter tog han til USA, hvor han studerede skatteret på Berkeley Universitetet i Californien. Han var på den måde en af de allerførste i landet i Danmark, der læste skatteret. Det var nemlig ikke et fag på 1940'ernes universitet i Danmark. Dermed er han en af de første overhovedet, der har studeret skatteret i Danmark. Og han sagde efterfølgende, i USA er borgeren centrum i skattelovgivningen, i modsætning til i Danmark, hvor systemet er centrum i skattelovgivningen. Og det gælder ikke bare skattelovgivningen.
at det er systemet, der er centrum, og ikke borgeren, der er centrum. Og det gælder mere og mere i dag. Så det er noget af det, vi skal være enormt opmærksom på, og så er noget af det, han meget lagde vægt på, at det er borgeren, der skal være centrum for lovgivningen, og ikke systemet. Da han kom hjem fra USA, efter at have været der i 1951-52, sammen med Lene, som han var blevet gift med lige før, og som var en fuld støtte livet igennem, der blev han sagfører, landsretssagfører og kompagnon i sin svigerfars firma, undervist som den første på Københavns Universitet i faget skatteret, skrev en lærebog i faget og fik 4 børn, alt sammen inden for 4 år. Ja, hvad siger du? Vi regner af ham alle sammen for far. Selvom mænden ikke er lige stille på det punkt, så alligevel. Der var brug for skatteekspertisen. Op gennem 1960'erne var der flere danskere, der så at sige fik ondt i skatten. Socialdemokratiet sad ved magten fra 1966 i det røde kabinet med SF som støtteparti. Velfærdsstaten voksede. Skatterne steg og steg. Og regler og love blev flere og flere og mere indviklet. Der var i sandhed brug for jurister. Og Glistrup opbyggede i de år landets største advokatvirksomhed med over 100 ansatte. Mange advokatkollegaer og revisorer sendte deres klienter til skattedoktor Glistrup. Andre brugte samme form for rådgivning, som Glistrup brugte. Men Glistrup blev udfordret af samfundsudviklingen i 50'erne og 60'erne. Han syntes simpelthen ikke, at samfundsudviklingen var retfærdig, og det bekymrede ham. Han skrev, oftere og oftere støder på tilløb til, at Danmark er ved at sætte sine mange værdier over styr og blive et dårligere land at leve i, trods alle de fundamentalt sunde forudsætninger i en dygtig, flittig og konfliktskyende befolkning. Læg mærke til ordet konfliktskyende. Det betød også, at Glistrups provokerende facon blev opfattet meget anderledes end den pænhed, der ellers karakteriserer vores land. Det er et land, der søger konsensus. Derfor er Glistrups provokationer meget hårde. Det rørte ikke Glistrup. Men det generede ham voldsomt, at det var langt lettere for ham at hjælpe klienter med en stor indkomst til at komme ned til nulskatten, end det var at hjælpe almindelige lønmodtagere, mindre velhavende personer, til at få den tilsvarende nulskat. Det var de rige, der lukrerede på skattesystemet. Han fortalte det ofte i et billedsprog. Hvis du har en stor indkomst, har du en gravko til at hjælpe dig med at komme ned til en mindre skatteprocent. Hvis du har en lille indkomst, har du en teske. Og den forskel, den pirrede hans retfærdighedssans, og han brød sig ikke om den. Han fandt det forkert. Og det påpegede han op gennem de sidste år i 50'erne og 60'erne, ofte og intenst. Han påpegede manglerne ved det danske skattesystem og det danske samfundssystem i det hele taget. Han kom også med forslag til forbedringer. Han gjorde det i det faglige tidsskrifter og på faglige møder. Han påtalte de formidable offentlige udgifter, der bare steg og steg. Han kritiserede politikerne på den måde, sendte store regninger videre til de næste generationer. Han brød sig ikke om, at regningerne blev sendt ind i børneværelset. Der blev ikke holdt fornuftigt hus med borgernes penge, mente han. Et embedsmandsvælde bredte sig i samme takt, som lovene blev mere og mere indviklet og uforståelige, påpegede Glistrup. Det førte efter hans mening til alt for meget bureaukrati, både i det offentlige og dermed også i private virksomheder, når alle skulle leve op til de cirkulære. Det var jo et samfund dengang i 50'erne og 60'erne med mange små erhvervsdrivende. Og de blev tynget af nye regler, nye skatter, nye restriktioner, der ikke havde bund i den virkelige verden, men i et skrivebordsregimente
i et papirnusseri. De mange og indviklede love førte også til, at alt for mange mennesker så at sige blev hægtet af samfundet, fordi de ikke forstod landets love. Hans kongstanke var, at alle landets borgere skulle forstå alle landets love. Kan I? Jeg kan altså ikke. Langt senere påpeger en professor fra Glistrups gamle universitet i Berkeley i Californien, at en kombination af stærkt stigende offentlige udgifter og stærkt stigende synlige skatter mange steder rundt om den vestlige verden førte til et folkeligt oprør. Alle de vestlige lande havde en sådan udvikling i 60'erne. Men professor Harold L. Wilinski påpegede, at intet sted i den vestlige verden var stigningen i skatter og offentlige udgifter så drastisk som i Danmark. Og det galt både under de socialdemokratiske regeringer og under den borgerlige VKR-regering fra 1968. Danmark gik således på få år fra at have skattetryk og offentlig udgiftstryk på under OECD-gennemsnit og under for eksempel USA, til at have OECD's højeste skattetryk og de højeste offentlige udgifter. Wilinski, den amerikanske kaliforniske Wilinski, kaldte sin kurve over udviklingen i de vestlige lande i slutningen af 1960'erne for The Glistrup Curve. Han påviste, at det var i Danmark, der var størst grobund for et folkeligt oprør. Det var den situation, der gav Fremskridtspartiet rygvind. Mange håbede, at situationen med de stigende skatter og det stigende lovtryk ændrede sig, når de borgerlige med den konservative Poul Møller kom til magten. Det så Glistrup også hen til. Da VKR's regeringen så kom til i 1968, skuffede den fælt. Skatterne blev ved med at stige. Reglerne blev ved med at komme i hobetal. De jordlove, som danskerne havde stemt ned i begyndelsen af 60'erne, blev stort set indført under den borgerlige VKR-regering. Og denne her gang uden folkeafstemning. Der var ingen at håbe på længere. Det frustrerede Glistrup. Men Glistrup blev ikke hørt, så længe han holdt sig til sin samfundskritik til de faglige tidsskrifter. Han blev til gengæld hørt den 30. januar 1971, da han i den bedste sendetid på tv, dagen inden selvangivelsen skulle afleveres, udtalte sig i provokerende vendinger om det danske skattesystem. I fokusudsendelsen sagde han, det er efter min mening umoralsk at betale skat. Og han sammenlignede dem, der ikke betalte skat, med modstandsbevægelsens jernbanesabotører. De gør et farligt job, men et fædrelandskærligt job. Og provokationerne blev den grad hørt. Men politikerne gik efter manden, ikke efter bolden. For de vidste udmærket, at mange velhaver ikke betalte skat. Mange brugte jo samme systemer som Glistrup. Kun én sagde det højt, og han skulle kanøfles. Politikerne, der i meget stort omfang ignorerede Glistrup, kommunikerede sig også på en anden måde, nemlig gennem retssystemet. Dermed var et enkelt forhold mere end noget andet med til at svække Glistrups politiske gennemslagskraft, både i befolkninger på Christiansborg. Det var den straffe skattesag, der blev påbegyndt umiddelbart efter Glistrups politiske debut i fokusudsendelsen i 71. Poul Møller bebudede straks, han var finansminister, en undersøgelse af Glistrups forhold. Folketingsmedlem fra Socialdemokratiet, K. Axel Nielsen, der også var advokat, gik til advokatrådet. Sagen var dermed dominerende i valgkampen i 73, med ransagninger af Glistrups kontor inden selve valget, og det foran rullende kameraer og mange store overskrifter. Pressen var ofte meget bedre underrettet end Glistrup selv om, hvad der foregik. Han kunne blive ringet op klokken 5 om morgenen, når de sidste ting skulle i trykken eller forberede sig til dagens radio- og tv-undersøgelser, og få noget at vide, som pressen havde fået at vide af bagmandspolitiet, men som Glistrup ikke selv havde fået at vide. Da sagen Glistrup året efter blev sendt til det nyoprettede bagmandspoliti, hed justitsministeren K. Axel Nielsen. I bagmandspolitiet er det de samme personer, der foretager efterforskningen og rejser anklagen og procederer i retten. Det er en meget uheldig sammenblanding, at man både skal efterforske, rejse anklagen og procedere i retten. Når man kender det fra starten af, så er det jo meget, der tyder på, at
man godt kan kringle det lidt, for det bliver lettere senere hen. Sådan er det også i dag, og det giver enorm utryghed mange steder i erhvervslivet, hvor man ikke overgiver sagen mellem efterforskning og anklager. Samtidig havde bagmandspolitiet i Glistrup-sagen en meget tæt kontakt til det revisionsfirma Lundgaard Andersen, der udarbejdede grunden for sagen mod Glistrup, fiktionsteorien. Det betød, at Glistrups sommerhuse, Glistrups grunde, Glistrups huse, Glistrups skibe, der sejlede rundt omkring, de var blevet kendt fiktive. Og det skete uden at revisionsfirmaet Emil Lundgaard Andersen, der fik over 3 millioner kroner for arbejdet, det vil sige over 20,7 millioner kroner i nutidspenge, uden at de på noget tidspunkt udarbejdede en tværgående statusrapport. Og det er jo den eneste måde, man kan finde ud af, om der er værdier på. Bagmandspolitiet brugte 2 år til efterforskning og rensesagninger. Og i de år blev pressen også brugt. Det vil sige, at man fik en besværlig politisk modstander sat ud af spillet, inden han var stillet for retten. Skattevæsenet kunne have nægtet at godkende Glistrups selvangivelser, og dermed have fremkokket en skattesag. Det gjorde man ikke. Tværtimod blev hans selvangivelser godkendt år efter år, også efter byretsdommen var faldet, og det med så store skattefradrag, at han reelt stadigvæk var nul skatteyder. En civil skattesag ville have betydet, at Glistrup ikke selv behøvede at være til stede i retten, men rejste en straffesag, hvor hans tilstedeværelse var påkrævet. Fra 1974 til 1983, i 9 af de vigtigste år i Glistrups politiske liv, hvor partiet skulle slå rødder og opbygges, var der 481 dage med mødepligt. Ligesom der skulle oceaner af forberedelser til. Og selvom Glistrup nedtonede sagen og mødte så lidt som muligt, så tog den så meget tid. Og det tog så meget økonomi. Hans firma, det gik jo i stykker. Og det tog så meget tillid. Og tillid er så vigtigt for en politiker. Imens havde Glistrup travlt. Han fortsatte sin skattekritik i et politisk arbejde for at få indflydelse på lovgivningen og dermed på papirnusseriet. Og derfor arbejdede han på at komme i Folketinget. Og derfor dannede han sit eget parti i Fremskridtspartiet. Det skete den 22. august 1972 i Grøften. Her var det økonomiske omdrejningspunkt, at indkomstskatten skulle fjernes. Det er værd at understrege, at det kun er indkomstskatten. Andre afgifter, moms osv. skal blive ved med at give indtægter til staten. Efter Fremskridtspartiets mening kunne indkomstskatten trinvis afskaffes over en 7-års periode. Staten skulle herefter varetage de svagestes tarv, finansiere et godt sygehusvæsen, sørge for de grundlæggende uddannelser, at skabe tilfredsstillende infrastruktur og bekæmpe forureningen. På alle andre områder skulle der offentlige spare i bund. Derfor var 3 punkter uforvarende Glistrups hovedpunkter, mens han var i politik. Afvikling af indkomstskatten, begrænsning af papirvældet, sanering af lovjunglen. Det gentog han gang på gang. Ingen af de etablerede politikere ville tale med ham. Først da han i foråret 73 faktisk kom op på 25% tilslutning i en meningsmåling, bredte sig en vis uro. Våbnet hed Erhard Jacobsen. De to turnerede med rigtig mange møder. De første var de sjoveste, sagde Glistrup. Der var vi mest uenige, og det var ikke Fremskridtspartiet, der ændrede sig. Valget kom i slutningen af 73, altså for 50 år siden nu. Den dag valget blev udskrevet, mødte Glistrup op i TV-byen til valgudsendelsestid. Men han blev udelukket sammen med de øvrige nye partier. TV var kun for de etablerede partier. Valgkampen blev hård, og Fremskridtspartiet kom i den grad i vælten. De etablerede partier ville markere afstand. Derfor talte de meget om det nye parti. Det gav mulighed for at svare, og det gjorde kandidaterne i meget høj grad. Glistrup var så stolt, da han stod med et juletræ med 28 marcipanbrød, et for hver mandat. Det var et helt nyt folketing, og Glistrup ville i gang med at arbejde med det samme. Men sådan er arbejdsgangen ikke på Christiansborg, og det frustrerede Glistrup. Først efter en måned,
da politikerne havde modtaget 2 månedslønninger, de var forudlønnet, kom de i salen. Der var lagt op til opbrud og forandring. Det var et jordskred. Men modstanden, både den udtalte og den uudtalte, var helt enorm. Tusind tak, Rie. Nu har jeg kendt hende i mange år, og ved, hun overskrider tiden og taler alt for meget, så der er ikke plads til spørgsmål. Så sådan er det. Men så, som Rie fortalte, så startede Folketinget, og ind kom der 28 friske mand, heriblandt Ole. Gamle partierne havde mistet 60 mandater, det vil sige hver tredje mandat. 44% af vælgerne skiftede parti. Vælgerne havde talt. Hvad så? Ja. For jeg siger faktisk, at det var en revolutionær situation. Fordi vi ville indføre demokrati på Christiansborg. Hvad siger I? Altså, hvad mener manden? Er de gale, ikke? Altså, og så kan jeg berette der altså om den første dag, da der var møde i Folketingssalen, ikke? Så sidder vi så i den nye gruppe og drøfter dagsordenen igennem og ser på de forskellige lovforslag. Og så nogen vil godt stemme for det her, og andre vil stemme imod. Det var sådan ud fra grundlovens regler, der siger, at et folketingsmedlem er ene og alene bundet af sin samvittighed. Så vi gik i salen og stemte efter vores samvittighed. Og så bagefter så gik jeg ved siden af en socialdemokrat ud, og så han grinede af os. Nå, siger han, der har nok været krig allerede den første dag i Folketinget, ikke? Altså over i Socialdemokratiet, også dengang, der var en hård partidisciplin. Som jeg har fået at vide fra kilder i Socialdemokratiet, der fortælles om, hvordan dengang, der var en ung nyvalgt folketingsmedlem, der hed K.B. Andersen, der sidenhen blev udenrigsminister, som blev udsat for det, man gjorde med de nye dengang. Han sad de første 2 år, der var der ingen udvalgspladser, ingen ordførerskaber, ingenting. Så efter 2 år, så rakte han hånden i vejret og ville godt lige sige noget på et gruppemøde. Og så blev han tilbagevist med, hvis vi vil høre din mening, skal vi nok sige til. Sådan er der i Socialdemokratiet. Og jeg kan fortælle om den senere skatteminister, Carl Hjortnæs, også da han var sådan helt grøn og ny i faget der, så ser han på et tidspunkt, at derovre ved siden af Per Hækkerup, udenrigsministeren, du ved, partikongen, der sad derovre, der var en plads, så han gik over og siger, må jeg sidde her? Nej, lød det fra Per Hækkerup. Man skulle forstå sin plads i systemet dengang. Men altså, så kommer vi så ind som de nye, og så kan jeg så prale med, at i hvert fald i Glistrups tid, der blev aldrig indført gruppedisciplin i Fremskridtspartiet. Det blev der ikke. Glistrup, han sagde, at om man så vedtog det ved flertalsafgørelser i folketingsgruppen, så kunne sådan en vedtagelse ikke overtrumfe grundloven. Så det nægtede han pure. Og sådan blev det ved, lige indtil at heksen, hun så ankom, hun hed Pia Kærsgaard. så blev det så nye toner. Vi husker jo så en gang, hvor Glistrup kom tilbage til Folketinget efter en tur i Horserød, ikke? Og så møder han hende heksen op i kopirummet, og så spørger hun, hvad vil du her? Altså, sådan er den madame, jeg kender hende ganske udmærket. Ja, sådan er hun. Nå, men altså, jeg kan fortælle, at jeg var jo så gruppesekretær i den første folketingsgruppe, hvor i gamle partierne, der var gruppesekretæren en, der gik rundt med en pisk. Og hvis der var nogen, der troede, at de skulle have lov til at tænke selv osv., så skulle han så banke dem på plads.
men den funktion, den fandtes ikke i Fremskridtspartiet. Så jeg sad bare med, for eksempel, ja, så er det sådan, at Folketinget har jo sommerferie fra juni til oktober, og der er der faktisk en voldsom rejseløst, sådan, og der blev så arrangeret rejser for de forskellige udvalg til eksotiske destinationer, og vi fik jo også tildelt pladser, at vi kunne få en eller to pladser til der og der og der og der. Og jeg måtte så svare Folketingets præsidium, nej tak, altså, vi vil ikke være med til at bruge skatteydernes penge til den slags fornøjelser, så vi ønsker ikke at modtage de der rejser. De blev så givet til nogle andre i stedet for, nogle andre fra gamle partierne, der så kom afsted. Hupsi, det var sgu da herligt. Nå. Og det klagede jeg så over til Folketingets præsidium, at man så bare gav rejsen til nogle af de andre der. Men altså, det gav pressen ikke at tage op. Det kom ikke i aviserne. Altså, det er kun os, der var med, der ved, at vi sagde nej til det der. Altså, fordi vi indførte jo altså noget helt nyt, og også revolutionerende i Folketingets arbejde dermed, at Folketingsgruppens møder, de var offentlige. Så altså, der kom væltende ind, altså med, det var mest journalister og sådan noget, der kom, og fulgte med i, hvad der blev sagt til gruppemøderne. Og alle mulige andre, som måtte have lyst, kunne få lov at være der, hvis der var plads. Så der var run på, ikke? Altså, det er, hvad jeg kalder demokrati, at vi sidder der og diskuterer dagens emner, og alle andre kan høre med. Men altså, det blev så igen misbrugt af pressen, fordi hvis der så var to, der var uenige om et eller andet, så blev det i aviserne udlagt som om, at nu har der været skænderi i Fremskridtspartiet igen, og så stoppede den praksis, og det var jo kedeligt, ikke? En fornyelse. Og hvis I tænker på partierne i Folketinget i dag, her fandt opslag, er det ikke korrekt, at der er hermetisk lukket for, hvad der foregår på gruppemøderne ud til offentligheden. Ja, ja. Med god grund. Og med god grund, vil du sige. Ja. Er du inficeret? Og så skal jeg så sige, at da vi så det første år i 1974, der var jeg medlem af Skatteudvalget sammen med Glistrup, og vi aftalte faktisk med Hartling, regeringen, han var statsminister for det, der hed den smalle Venstre-regering dengang, 22 mandater. Vi aftalte med ham, at vi skulle lave en reduktion af indkomstskatten. Det var vores store nummer. Det var vi meget glade for, at vi kunne sådan en aftale igennem her i løbet af det første år. Og den skulle så finansieres ved en afgift på hårde hvidevarer. Det var vi ikke særlig glade for. Men altså, det var vigtigere for os at få forvist, at vi kunne få reduceret indkomstskatten. Så vi indgik et forlig med Hartling-regeringen om det der. Da finanslovsforslaget så forelå i løbet af sommeren, så den reduktion i indkomstskatten, der var aftalt, den fik vi slet ikke. Det blev en meget mindre reduktion. Og så siger jeg til Glistrup, jamen så har vi da fået noget i hvert fald, altså hvis nu er vi går ind for det her. Men Nixon-Bixen, ikke når det er Glistrup, det handler om, her var principfast. No way, vi stemmer selvfølgelig imod. Vi har ikke fået det aftalt i forliget, så jeg måtte så fra Folketingets talerstol sige, altså det er forligsbrud, som regeringen har begået, og derfor stemmer vi imod finansloven. Og så blev vi så mobbet for det. Og var det noget, som kom på forsiden af aviserne et eller andet i det hele taget, at vi fik gennemført sådan en aftale om reduktion af indkomstskatten der? Det er aldrig nogensinde kommet ud til offentligheden. Så vi har en presse. Er pressen til stede i dag? Så kan de komme herop og få nogle bank eller hvad? Nej. Ja. Ja, nej, de er, ja. Og tak til pressen, der ikke er til stede. Ja, som ikke er til stede. Men altså, lad mig sige, altså så, altså, det som jeg stadigvæk mener, altså det der er noget af det mest skadelige i det danske samfund, hvis vi for eksempel sammenligner med Schweiz, ikke? Hvor i Schweiz, der er folk dobbelt så velhavende, som danskerne er.
Og så for os, det store dyr, som vi gik til angreb på, det var indkomstskatten. Det krævede selvfølgelig nogle besparelser, sådan, og hvor vi så siger, jamen altså så, når indkomstskatten den bortfalder, det skulle ske så løbende over en periode på 7 år, hvor vi tog de laveste lønninger først, der fik mest ud af det. Så når den var afskaffet, så kunne folk jo selv betale for den fulde pris for billetten til Det Kongelige Teater, var vores argument, ikke? Og videre, vi sad der med finansloven, ikke? Altså ulandshjælpen, det strøg vi i det, vi vurderede dengang, at den statslige ulandshjælp er ikke bare ligegyldigt, den er skadelig for modtagerne, den skaber korruption. Og gavner ikke noget som helst. Altså det har økonomer på Aarhus Universitet dokumenteret sidenhen, at vi havde ret, da vi sagde, at ulandshjælpen bør afskaffes. Men stadigvæk, så er der nogen, der tror, at man kan redde verden ved ulandshjælp. Og virkeligheden er, at man skaber korruption og sådan noget ude hos modtagerne. Jeg husker en gang, vi modtog her i landet en delegation nede fra det forgyldte Afrika, forgyldt med ulandshjælp. Nogle unge mennesker, der kommer herop og taler til nogen her fra landet, der siger, stop den ulandshjælp. Den kvæler os. Og stadigvæk, så er der temmelig mange, der mener, at det stadigvæk er noget gavnligt. Altså, Glistrup, han var jo så også på andre områder temmelig langt fremme. Altså for eksempel, hvis man husker talen, han holdt der på valgaftenen den 4. december 1973, hvor han sagde, han blev spurgt, Glistrup, skal de så være statsminister? Så siger han, nej, jeg skal være minister til afvikling af offentlig virksomhed, og statsministerposten skal afskaffes. Aha, så hvordan kunne han mene det? Ja, altså, og det han mente med det var, at ressortministrene, altså, det skulle være nogen, der havde forstand på det område, som de skulle beskæftige sig med. Altså, for eksempel kan I forestille jer en skatteminister, som har kendskab til skat. Altså, det har vi ikke set i lange, lange tider, simpelthen. Altså, hvor vi sagde dengang, altså ministre skulle udpeges, hvis de havde forstand på det emne, som de skulle stå for. Så vi ikke kommer til at opleve sådan noget, som kan I huske her, for ganske nylig, dengang vi havde soldater i Afghanistan, at vores forsvarsminister der, den søde unge dame, hun læste ikke ugerapporterne ude fra fronten. Hvad der har? Altså, det var det, som Glistrup mente, altså, at man skulle have forstand på det ministerium, man fik overdraget. Og fordi at de netop ikke har forstand på noget som helst, ikke, så kan vi jo så observere nu, at der foregår vanvittige ting i det danske skattesystem. Altså, tag for eksempel lagerbeskatningen, ikke? Er der nogen her, der nogensinde har hørt om lagerbeskatningen? Jeg har været, ja, du har herren der, han er revisor, ja, jeg har været udsat for den, ikke? Men det er jo den her, man kalder den også skatten fra helvede. Og den kan virke på den måde, at lad os sige, særligt hvis der var en ny emission i et IT-firma, ikke, hvor kursen den går op sådan her, whoop. Og så hvis per 31.12. at den er kommet herop, så skal man betale skat af den værdi, selvom man stadigvæk ejer dem. Altså aktierne er ikke realiseret, man har dem stadigvæk, og så skal man betale den her gevinst. Og hvis det så sker, som vi har set et par gange, at så går den bagefter, så går den whoop, jamen, du får ikke noget tilbage. Det gør du ikke. Og så har vi sådan en investor, der sidder med en gæld på 20 millioner kroner. Og det er jo vanvittigt, det kan enhver der indse. Ikke? Men er loven blevet ophævet? Er der nogen, der har fået penge tilbage? Er der nogen, der har fået en undskyldning? Overhovedet ikke.
De kan sgu da bare betale, fordi staten skal jo bruge en masse penge. Det må folk, der kunne forstå. Der skal jo finansiering til, så der er ikke noget at klynke over. Det er så man det er ligesom rockerne, altså det hedder dumme bøder, ikke? Og der er også noget, der hedder trippelbeskatning. Vidste I det? Det er noget, som indebærer, at man af den samme indtægt kan betale skat tre gange, og dermed komme op på 112% beskatning af en indtægt. Det er trippelbeskatning. Er den blevet afskaffet? Nej. Er der nogen, der har fået penge tilbage? Nej. Er der sagt undskyld? Nej. Det kunne du aldrig drømme om. Altså, og det har vi altså en mand, der kalder sig skatteminister, som er ansvarlig for, og som, ja, de har ingen skam i livet. Beskatning er godt, dobbeltbeskatning er dobbelt så godt. Lige nøjagtigt. Og så må jeg så sige, altså, at når vi står her i dag, og Fremskridtspartiet er ikke et aktivt politisk parti i dansk politik her, ja, så er det jo, det blev smadret på grund af straffesagen mod Glistrup, og hvor jeg vil sige, Glistrup var totalt uskyldig for det, han blev dømt for. Totalt. Altså det, han konstruerede i sit såkaldte skattecirkus, hvor man kunne melde sig ind med alle sine penge, hvor man gav Glistrup fuldmagt til at disponere ens vegne, på en sådan måde, at skatten blev reduceret osv. Altså det der foregik der, det var ikke andet end det, vi dengang lærte i skat på økonomistudiet. Og hovedelementet i det, det var, at hvis man havde et aktieselskab, så fik man forlods et fradrag på selvangivelsen på 2,5% af aktiekapitalen. Aha, ja. Og så gjorde man så det, hvis man havde sådan en gruppe af selskaber, som Glistrup disponerede over med fuldmagt og så videre, ikke? At så hvis man så havde for eksempel altså 1 million kroner, det var mange penge dengang, så kunne man lade den cykle igennem selskaberne. Hver gang den passerede det her selskab, så steg aktiekapitalen med 1 million kroner. Med 1 million. Værsgo. Så man havde fysisk 1 million kroner, men de kørte rundt. Og så kunne de så blive udlånt til et andet selskab i koncernen, eller man købte aktier i et andet selskab i koncernen. Og på den måde, aktionærlån var tilladt dengang. Så det var sådan et udmærket system, som mange havde glæde af, indtil det blev stoppet af nogle svindlere og bedragere. Som Anne-Marie sagde, altså fiktionspåstanden mod Glistrup, at hans system, det var bare frit i luften svævende, altså uden reelle aktiver og sådan noget. Ja, det kunne man jo have konstateret ikke var tilfældet, hvis man havde lavet det, der hedder et koncernregnskab, altså eller en koncernbalance, hvor man lægger alt sammen. Hvis du vil sige, hvis du har 100 selskaber, så tager du alle bankindstående, lægger vi sammen til det tal der, alt fast ejendom lægger vi der og så videre. Altså så vil det for denne her koncern vise sig, hvad der ligger af reelle aktiver. Det gjorde man aldrig. Det der var formålet, altså med grundløse anklager mod Glistrup, ville man smadre et politisk parti. Det er i strid med, jeg ved sgu ikke hvor meget, med menneskerettighederne og alt muligt. Og måden de kørte sagerne på, det holdt kæft. Altså det var jo topstyret, det var jo statsministeriet, højesteret osv. Hvis jeg lige må her til sidst citere skatteekspert, advokat Lida Hulgaard, siger, at hun fortsat skal dæmpe sin hissighed, når hun læser Glistrups fængselsdom. Den er et eksempel på, at skatteyderne ikke skal slippe af sted med offentligt og systematisk at udfordre systemet, og det gælder formentlig stadig i lige så høj grad som dengang, siger Lida Hulgaard, der var formand for advokatrådets skatteudvalg. Og til allersidst, det skal jeg sige, at
så vil jeg lige citere Glistrups egne ord fra bogen, han har skrevet. Den ligger derude. Den hedder Glistrup om Glistrup-sagen. Straffesagen mod mig skyldes ene og alene, at jeg i 1971 stiftede Fremskridtsbevægelsen. Og hverken mundtligt eller skriftligt lykkedes det ham at få lov til at fremføre sine synspunkter. Bevismaterialet kom ulæst tilbage fra retten. Ulæst. Der helt afviste at benytte det i sagen. Glistrup-sagen vil formentlig gå over i Danmarks historien på linje med andre ubehagelige sager, som interneringen af kommunisterne i 1941, eller retsopgøret efter besættelsen, hvor medmennesker blev dømt efter irrelevante paragraffer og love med tilbagevirkende kraft. Helt som højesteretssagfører C.B. Henrikes sagde om retsopgøret efter den tyske bevægelse, Danmark er et juridisk galehus. Tak for ordet. Tusind tak, og det er jo dejligt, at vi har foredragsholder med så meget på hjertet. Og så er det jo skønt, at vi også har et særdeles intellektuelt og begavet publikum, der kan huske deres spørgsmål til, når alle foredragsholderne har været der, så må vi tage det samlet. Det næste, der skal herop, det er Martin Aarup, og hvor har jeg glædet mig til at byde Martin Aarup velkommen til disse lokaler. Martin, nu er der gået 50 år. Kom der noget ud af borgernes oprør? Hvilke resultater kan man se? Hvordan er udviklingen i Danmark i forhold til de andre lande? Tak, Jørgen. Ja, Kan vi? Ja, det går hurtigt ned ad bakke her. Tusind tak. Tak skal du have, Emilie. Ja, jamen jeg må sige tak for invitationen. Effekten af jordskredsvalget. Jeg har tænkt meget over det her. Jeg synes, det er svært, fordi det er jo helt fuldstændig indlysende, at jordskredsvalget havde alle mulige forskellige effekter. En række flere nye partier blev stiftet, som eksisterede i årtier. Dansk Folkeparti havde vel næppe eksisteret i dag, hvis ikke det var for jordskredsvalget, må man antage, at det var muligvis eksisteret noget andet, men ikke lige præcis Dansk Folkeparti osv. Så selvfølgelig har det haft effekter. Men når man ser på de store ting, som Fremskridtspartiet var optaget af, og som vælgerne var optaget af, er fuldstændig enig med Anne-Maries analyse, og der kommer nogle ting lige om lidt, der understøtter det, at det var jo i høj grad en protest imod den eksplosive udvikling af velfærdsstaten, der fandt sted gennem 60'erne. Når man ser på de ting, og måske udvælger sig nogle pejlemærker, så som skattetrykket, som for mig at se er fuldstændig centralt pejlemærke, hvis man er borgerlig, og hvis man er fremskridtsmand, så er det måske lidt svært. Generer det blå lys? Nå, nogen der ikke er blå? Anne-Marie var også inde på det, at helt frem til omkring 1960 var Danmark et lavskatteland, og herefter gik det meget, meget hurtigt. Og bruger man skattetrykket som sådan et mål for udviklingen, så blev det jo ikke stoppet ved jordskredsvalget. Det fortsatte, og så kan man sige, fra 80'erne og frem, der stagnerede skattetrykket, men altså på et meget, meget, meget højt niveau. Og det var måske nok snarere, fordi at der simpelthen er grænser for, hvor højt man kan hæve skatterne.
og det er ikke lykkedes rigtigt at få skattetrykket ned. Men lad os lige se en lille smule på den historiske udvikling. Det her, det er sådan forskellige regeringer, og der var jo en lang, lang periode, hvor man havde forskellige socialdemokratisk ledede regeringer, og hvor skattetrykket steg ganske langsomt. Det var begyndt at stige inden da. Sådan set ikke specielt langsomt. Det er jo allerede her en temmelig voldsom stigning, der finder sted. Og så når vi frem til VKR-regeringen. Og der indtræffer katastrofen. Der kommer et fuldstændig vanvittig stigning i skattetrykket. Rent faktisk er den lidt større end det her. Det har noget med måden, man måler det på. Skattetrykket steg med omkring 10 procentpoint. Og man skal huske, det er jo ikke en stigning i skatten på 10 procent. Det er en stigning i skattetrykket med 10 procentpoint af BNP. Det er voldsomt. Selv i krigstid vil det der være voldsomt. Altså i fredstid det er stort set uhørt. Og det, der er interessant at tænke over, det er, hvad pokker skete der egentlig der? Det var jo en borgerlig regering, der kom til, og folk forventede, at der skulle ske noget andet. Så kom der så et intermezzo, Jens Otto Krag, der kom et valg om dansk medlemskab af EF, Krag gik af, Anker Jørgensen kom til osv., og så kommer så jordskredsvalget. Efter det intermezzo. Og det er i høj grad en reaktion på den her udvikling. Men hvad er det, der sker mere grundlæggende egentlig? Det tror jeg er nødvendigt at få med for at forstå og evaluere alt det her. Og det, der sker mere grundlæggende, det er, at der opstår en borgerlig ideologisk krise i forbindelse med, at man gør et knæfald for velfærdssocialismen. Man opgiver at udgøre et klart borgerligt alternativ til velfærdssocialismen og den velfærdsideologiske logik. Og det sker senest omkring 1965. Indtil da, der har Erik Eriksen sammen med Poul Sørensen fra De Konservative kørt en klar strategi, som er, at der skal være et klart alternativ. Partierne rykker tættere mod hinanden, der endda snakker om, at de skal fusionere, for at der kan være så stærkt et borgerligt alternativ til velfærdssocialismen som muligt. Der bliver fremlagt en fælles VK-plan i 1959, som meget, meget klart udstikker en anden retning for Danmark, hvor den offentlige sektor skal holde op med at vokse, den skal blive mindre, skattetrykket skal ned osv. Og på det tidspunkt, der er det jo på ingen måde urealistisk. Det mener jeg fortsat ikke, det er. Men på det tidspunkt er det i særdeleshed ikke, fordi der er velfærdsstaten jo en helt ny konstruktion. Skattetrykket er Danmark lavt sammenlignet med alle mulige andre lande. Der er intet, der tilsiger, at man skal give op på det her tidspunkt og begå det her knæfald. Men det vælger man at gøre, da man når frem til omkring 1965. Poul Hartling kommer til, han tilnærmer sig de radikale, så bliver der konservative venstre konkurrence om, hvem der kan tilnærme sig de radikale mest. Det er jo nok ud fra en eller anden kortsigtet tænkning, som vi også ser meget i dag. Det kan vi måske komme ind på. Jeg tror godt, I kan regne ud, hvad jeg omtrent tænker på. At man skal gå efter magten på kort sigt, og ikke efter at udtrykke et ideologisk alternativ til velfærdsideologien. Og det indleder den borgerlige ideologiske krise. Og da man så når frem til VKR, så kan man ikke udtænke et alternativ længere. Der er ikke et alternativ. Der findes ikke et alternativ til velfærdsstaten. Og derfor bliver VKR en fortsættelse af den socialdemokratiske velfærdsideologi, bare i endnu højere tempo. Og det må man forstå, at det er det, der sker. Det kører sådan set videre. Altså, det her er jo sådan set bare et eksempel på et citat. Det er jo ikke for lige præcis at hænge Palle Simonsen ud, men det her, det er altså fra Schlüter-regeringen. Velfærdssamfundets oprindelige idégrundlag er ikke til diskussion. Det jeg så synes kunne være nok så interessant, det er at hæfte sig ved, at ligesom vi har et 50-års jubilæum, så har vi ganske vist ikke på datoen også et 25-års jubilæum nu.
Så går vi halvdelen af 50 år tilbage, så havner vi i 98, og der fandt der et valg sted den 11. marts. Sjovt nok den dato, hvor Mette Frederiksen lukkede Danmark ned. 25 år efter. Ja, Mette Frederiksen var ikke så gammel dengang, tror jeg. Og jeg vil hævde, at hvis man betragter perioden fra jordskredsvalget og frem til den her dato, altså betragter jordskredsvalget fra det her punkt 25 år frem i tiden, så får man et billede af, hvordan det ser ud. Og betragter man jordskredsvalget fra i dag, så får man et andet billede af, hvordan det ser ud. Det er jo helt almindeligt, at historien fungerer på den måde, at det afhænger meget af, hvornår man ser på tingene. Og lad mig lige forklare, hvad jeg mener med det. Fordi man kan godt argumentere for, synes jeg, og man kan meget stærkt argumentere for, at der skete et borgerligt comeback. Nu skriver jeg 1970, fordi jeg tager nogle internationale ting med her. Så det er fra omkring 1970, og måske i Danmark fra omkring 1973. Der skete et borgerligt comeback, der kulminerede i 98. Parlamentarisk fik vi Thatcher, Reagan, Schlüter og så videre. Der er også mange andre. Nu går det lidt stærkt det her. Intellektuelt så fik vi en hel masse forskellige tænkere, både internationalt og i Danmark, der skrev alle mulige bøger. Man fik public choice teori, der beskriver, hvordan politiske beslutningsprocesser bliver truffet på en lidt mere akademisk måde, end vi lige har hørt det fra Ole, og bekræfter mange af Oles betragtninger på en lidt mere akademisk måde. Politisk skete der jo en masse forskellige ting. Det er jo en fuldstændig ufuldkommen liste, afskaffelse af dyretidsregulering osv. Og geopolitisk sker der jo også det i den her periode, at muren falder, vi får globaliseringen osv. osv. Ser vi på vælgerholdninger, så var opbakningen til de rene borgerlige partier på omkring 35% i 70'erne, og den steg til omkring 50% i 90'erne. Ved 94-valget og ved 98-valget var den opbakning deromkring. Så er det jo ret afgørende i forhold til valgresultatet, og hvem du bliver statsminister, om den lige præcis falder over eller under 50%, men det er jo sådan set ikke specielt afgørende i forhold til, at man ser denne bevægelse i retning af et mere borgerligt Danmark. Og jeg ville jo nok have sagt i 98, at det er jo kun et spørgsmål om tid, før at vi kan vinde et valg med den politik, vi har i dag. De borgerlige partier fandt igen sammen, ligesom de havde gjort i 1959 og lavede VK-planen til 98-valget. Den har jeg læst. Jeg har en bog på vej, der kommer til februar. Hvor jeg blandt andet ser på nogle af de lange udviklingstræk, og til den, der har jeg siddet og læst det her. Det er meget interessant læsning. Skattetrykket skal ned. Konkurrenceudsættelse af den offentlige sektor. De borgerliges klimapolitik dengang. Ensartet CO2-afgift og lad markedet klare resten. Altså en markant bedre klimapolitik, end selv Liberale Alliance har i øjeblikket. Virkelig fremragende klimapolitik. Og masser af eksempler på gode anstrøg. Også noget, der er mindre godt, sådan er det jo. Men udmærket, rigtig godt valgoplæg med V&K, der er gået sammen om at gøre det, ligesom i 59. Så på valgdagen, så er der, jeg kan ikke huske, hvor mange der var, nogle få færinger, der trækker den ene vej. Og der vælger man så at overreagere på det valgresultat, ligesom vi har set de borgerlige overreagere i mange, mange andre situationer. Hvor man ikke kan klare et valgnederlag. Og dermed tænker jeg, så må det være vores politik, der er noget galt med, i stedet for at sige, at vi må gøre os lidt mere umage næste gang, og kunne være, om ikke vælgerne vil være træt og ny op til den tid. Søren Pind gav den her bog til Anders Fogh. Det er svært ved at tilgive ham, hvad han gjorde. Claus Hjort var voldsomt irriteret over, at Anders Fogh ville lægge kursen om. Det, der bliver kaldt Hjort-doktrinen, det er sådan set lidt uretfærdigt, fordi Hjort var oprindeligt imod den, men så er han jo så loyal over for partiet, at han ender med at vælge at stå i spidsen for den. Det, man kan sige om Philip Gould, det er jo, at han skriver jo, New Labour og Tony Blair,
Den situation, de står i, da de beslutter sig for, at vi bliver nødt til at lægge Labour om, det er en situation, hvor Labour ikke har været ved magten i 18 år i Storbritannien. 18 år! Det, der er tale om for Venstre i 98, det er, at de ikke har været ved magten i 5 år. Og de har tabt et valg, de lige forventede at vinde på en klar borgerlig dagsorden. Og så går de i panik, overreagerer og lægger deres politik fuldstændig om. Myten om valget i 2001 er, at de vandt det, fordi de lagde deres politik om. Det er der ikke meget, der tyder på. Vælgerundersøgelser viser, at vælgerne endnu ikke havde opdaget det, at de havde lagt deres politik om. Det kom de så til, kan man sige. Men derudover så, ganske kort efter, at Nyrup vinder valget i 98, der er situationen den, at han bryder sit efterlønsløfte. Og fra 99 og frem er der ikke noget tidspunkt, hvor der er der er flertal for en socialdemokratisk regering igen. Så man skulle nok bare have haft is i maven. Og havde man haft det, så ville vi have stået i dag og sagt, det var en udvikling, der startede omkring jordskredsvalget. Det er sådan set det, der er min pointe. Man kan se, hvad Hjort-doktrinen har ført til. Altså, ideen er, at man flytter sig ind på midten, hvor vælgerne er, og så strømmer vælgerne til ens parti. I kan jo prøve at se, om I synes, det er det, der er nøjagtigt er sket med Venstre. Jeg vil jo hæve det, at det, der sker, når man sådan siger til vælgerne, vi skal nok mene det, I synes, så tænker vælgerne, det er jo sådan set et parti uden identitet, og så vælger man at tage konsekvensen af det. Det kan nu at vindes endnu, så du skal ikke slappe for meget af, Alex. Men som det ser ud lige nu, så er det jo et parti, som er identitetsløst. Og situationen i dag, synes jeg egentlig bliver opsummeret meget godt af Martin Lidegaard. Aldrig har Socialdemokratiet og Venstre været mere enige, og Moderaterne har i det store hele defineret sig selv som en median af de to. Måske vil Venstre gerne gennemføre lidt flere skattelettelser end Socialdemokratiet, men vi taler om promiller af statsbudgettet og dropper i det politiske hav. Fuldstændig korrekt beskrivelse af virkeligheden, synes jeg. Så for at opsummere om jordskredsvalget og den borgerlige ideologiske krise, som ikke kan forstås, jordskredsvalget kan ikke forstås uden at vi også har det med. Bruddet mellem Venstre og Konservative i 65 og knæfaldet for velfærdssocialismen fører til, og det er en del af den borgerlige krise, kulmination nummer et, som er VKR-regeringen, en veritabel katastrofe. Ikke kun for det borgerlige Danmark, men jo for Danmark. Altså, jeg synes, en af de ting, vi skal huske, når man taler om de ansvarlige partier, det er, at den krise, der opstod i Danmark i løbet af 70'erne, og som førte til, at vi kom på afgrundens rand, og den genopretningspolitik, der sådan set har varet fra 82 og frem til for nyligt, den er altså ikke kun skabt af Anker Jørgensen og Socialdemokraterne. Den er skabt af de ansvarlige borgerlige partier, de såkaldt ansvarlige borgerlige partier, igennem 50'erne, 60'erne og 70'erne, ved at give fuldstændig los og opgive enhver principiel borgerlig position. Det er det, der er sandheden. Godt. Så det er den første kulmination. Så får vi jordskredsvalget og en periode frem til 98, hvor højdepunktet er VK-planen i 98. Det glippede, man kom lige præcis under 50%, men en af de største vælgermæssige opbakninger til det borgerlige Danmark nogensinde på et klart borgerligt grundlag. Det vælger man at overreagere på efter valget i 98. Så får vi Hjort-doktrinen og kulmination nummer 3 i den borgerlige ideologikrise, som er Lykkes befrielsens øjeblik. Han føler sig endelig befriet fra at være borgerlig. Under valgkampen i 19, hvor han vil i regering med Mette Frederiksen, og pludselig vil han bruge hele det råderum, man har, som allerede på det tidspunkt var ret stort, vil han bruge på at øge den offentlige sektor. Kæmpe knæfald for velfærdssocialismen. Og den fjerde kulmination får vi med dannelsen af SVM-regeringen, hvor Venstre beslutter sig for, at det kan være hip som hap, om man er blå eller rød.
Så konklusionen er for mig at se, at kigger man på det i dag fra nutidsposition, så kan man lade sig inspirere af 93-valget. Man kan bestemt sige, at der kunne være brug for et nyt jordskreds, 73-valget. Man kan bestemt sige, at der er brug for et nyt jordskredsvalg. Men det er lidt svært at se, at det set fra nutidens position egentlig har gjort en helt stor forskel. Men det kunne det have gjort, både i sin samtid, hvor de borgerlige ikke turde at gribe den mulighed, der var, men jo så også i perioden frem til 98 og efterfølgende. Men det har man valgt ikke at gøre. Vi må se, hvad fremtiden bringer. Tak for ordet. Tusind tak, Martin, og tak fordi, at du kunne overholde tiden. Således oplyst, men bedrøvet. Nu står vi i 2023. De fem gamle partier har tabt yderligere 10 mandater, og i dagens voksmeter måling, så står de til et yderligere fald på 11 mandater, således så de fem gamle partier, der dengang styrede af Danmark, de har 94 mandater tilbage. Dog stadigvæk over 89 desværre. Så lad os skrue tiden frem til i dag, og så sige, trænger Danmark til et nyt jordskredsvalg? Alex, du har ordet. Og tusind tak for invitationen, som jo er under overskriften, om Danmark trænger til et nyt jordskredsvalg. Og jeg kunne i princippet gøre det ret kort, og så bare sige ja. Tak for i aften. Men der er også et lidt længere svar på det, og det er det, som jeg vil bruge lidt tid på at tale om. Det er dels lige at se tilbage. Hvorfor var det, vi fik det jordskredsvalg tilbage i 73? Og er der de nødvendige forudsætninger til stede i dag for at få et nyt jordskredsvalg? Og hvad er det så i så fald, vi borgerlige meningsdannere og tænkere og politikere og partier skal gøre? Når man ser tilbage på tiden op til 73 og i 73 for den sags skyld, så var det jo ikke bare jordskredsvalget, der var tegn på, at der var et oprør i gære. Det var egentlig sådan en bredere forstand, man kunne se det. Det var i 73, at Henrik Stangerup han udgav Manden, der ville være skyldig. I samme år udgav Jørgen Dick bogen Den herskende klasse, hvor han ud fra sådan en marxistisk klasseanalyse kom frem til, at det faktisk slet ikke var store kapitalisterne, der var den herskende klasse. Nej, det var i højere grad de offentlige bureaukrater. Og der var en masse andre sådan, varselsskud, så at sige, op mod 73-valget. En masse små advarsler om, at der var en utilfredshed i befolkningen. Et af eksemplerne på det er den popularitet og opbakning, som lærerforvalteren Peter Rindal fik. Ikke fordi, at han eller de andre øvrige rindalister havde sådan en eller anden modstand imod kunst, men de havde en modstand mod at ville ikke finde sig i, at offentlige kulturbyråkrater kunne skalte og valte med borgernes surtjente skattekroner og uddele dem til deres venner, som så kunne leve mageligt, imens alle andre mennesker skulle arbejde hårdt for at finansiere deres tilværelse. Et andet eksempel og en anden sådan forudsætning, som jeg tror lidt til jordskredsvalget, ja, det var den svaghed og laden stå til, man havde over for, i hvert fald for Christiansborgs hold, over for 68'ernes marxistiske narestreger. Der tror jeg ikke, at den almindelige befolkning følte sig særlig godt repræsenteret på Christiansborg. Og så var der, som Aarup var så fint inde på, så var der også den gedigende skuffelse, som VKR-regeringen jo gik hen og blev. Det var jo også et fravalg af det socialdemokratiske flertal. Det var et fravalg af dem og et opråb om, at man ønskede en mere borgerlig retning. Men hvad fik man? Ja, man fik en historisk stigning i skattetrykket, en historisk stigning i antallet af offentlige ansatte, og man genindførte i øvrigt de meget, meget upopulære jordlove, der 5 år forinden var blevet forkastet ved en folkeafstemning, fordi der gik det alligevel for vidt, hvis også bureaukrater og politikere skulle til at bestemme over folks jord og hvad den skulle anvendes til. Det blev jo sendt til folkeafstemning, blev afvist, og Gud hjælp mig ikke, om det var en borgerlig VKR-regering, der så endte med at genindføre, eller ikke at genindføre, at indføre det her lov, og lægge dertil, at mange sådan, mindre lokalsamfund ude på landet, de var presset.
De oplevede dels en centraliserende kommunalreform, at momsen blev indført, og der var mange sådan landbrug og købmænd, der måtte lukke og slukke. Så der var ligesom en masse forudsætninger til stede for et oprør. Det kom jo så i 1973 med jordskredsvalget, og det er jo nok særligt Fremskridtspartiet og Glistrup, som vi i den her kreds, det håber jeg i hvert fald, er begejstret for. Det er det i hvert fald for mit eget vedkommende. Og der er det også vigtigt at se tilbage på at huske, at det var jo ikke sådan den økonomiske overklasse, så at sige, eller storkapitalisterne, der var ja, hverken Glistrup eller Erhards publikum, eller Kristeligt Folkeparti for den sags skyld, eller Retsforbundet. Det var jo ikke sådan de mest velhavende i samfundet, der strømmede til de her partier. Nej, det var nok snarere det, man kunne kalde den lille mand, eller den jævne mand. Den selvejende og sparsomlige mand, eller kvinde, hvor man vidste, at hvis ikke man selv lagde en indsats, og selv lagde nogle kræfter i at tjene til dagen og vejen, ja, så kom der altså ikke mad på bordet. Det var håndværkeren, det var boligejeren, det var bunden, det var den lille købmand. Ja, det var danskerne, som de nok var flest. Dem, der ejede til dagen og vejen, og måske lidt til, men som kunne se, at systemet var ved at æde deres fremtidige selvstændighed op. Det, som folk kunne se dengang, og som jeg også tror, de kan se i dag, men det skal jeg nok vende tilbage til, det er, at den samfundskontrakt, man troede, man havde købt ind på, ja, den var ved at ændre sig i en forkert retning, og der var alt for meget magt og styring fra byråkraternes side, fra teknokraterne eller forvalternes side, eller som Glistrup, som malende kaldte dem, papirsnusserne, synes jeg stadig er et fremragende udtryk. Og det er måske også relevant at nævne, at både dengang som i dag, altså papirsnusserne, de findes ikke kun i det offentlige. De findes ikke kun i kommunen eller i staten. De findes så sandelig også i civilsamfundet og alle deres rigtige venstreorienterede NGO'er og ved private virksomheder. Men særligt i det offentlige, der fik de hjælp både af tidens sådan kreative klasse, der stod klar med deres, jeg har lyst til at kalde det sådan samfundsundergravende kunst og kultur og journalistik, og sådan fra hele tanken om, at man havde brug for de her offentlige behandlere. Jeg synes jo, Stangerup var måske den, der var bedst til at sætte ord på det, i manden, der ville være skyldig. Men sådan hele tanken om, jamen det er altid andre menneskers skyld, det er samfundet, der er sygt, men hvis bare vi ansætter nok mennesker i det offentlige, ja, så kan du blive kureret for dine mærkelige tanker. Hvis bare skatterne og de offentlige udgifter stiger nok, ja, så venter det perfekte samfund lige om hjørnet. Men der sagde borgerne nej, og de stemte på en provokatør, det mener jeg positivt, men en provokatør og en bullerbasse som Glistrup, de stemte på en folkeforfører som Erhard Jacobsen, eller på de gammeldags moralister i Kristeligt Folkeparti, fordi de ikke gad at finde sig i at være til grin for egne penge. Og nu har vi så kredset lidt om, hvorvidt oprøret slog fejl eller ej. Vi er alle sammen enige om, det håber jeg i hvert fald, at oprøret havde ret. Der var god grund til, at der kom et oprør. Vi skulle have lyttet mere til Glistrup. Men slog oprøret fejl, eller havde det en effekt? Ja, jeg hælder til at sige, at oprøret det slog fejl. Af flere forskellige grunde. Dels så systemet igen. Det mener jeg, at Anne-Marie så fint redegjorde for tidligere, hvordan systemet, særligt i forhold til Glistrup, virkelig forsøgte at få ham ned med nakken. Og man holdte oprørskræfterne sådan lidt ud i strækt arm. Men der er også det element, at oprørskræfterne endte med at bekrige hinanden. Der var ikke ro og orden i butikken. Og oprøret fæste desværre langsomt ud. Og en del år senere, ja, der endte Glistrup så med at ryge i fængsel. Og i øvrigt dømt for noget helt andet, end det han var anklaget for. Nu har jeg jo skrevet en masse ord ned om, hvordan gik udviklingen sidenhen. Det har I hørt fra Martin Aarup. Altså, de offentlige udgifter eksploderede jo bare, og der udviklingen fortsatte jo helt frem til 82, hvor man sådan forsøgte at få styr på det, og i den fine graf, som var oppe på tavlen før, skal man jo også se, at siden 98 har man godt kunne se, okay, måske var vi ved at tippe over til den forkerte side af Laffer-kurven, men målet har hele tiden været at maksimere indtægterne til statskassen, og ikke se på, hvordan man kan i højere grad myndiggøre folk og give mere frihed og ansvar tilbage til lokalsamfundene. Jeg mener også, at det er jo ikke bare kun et spørgsmål om sådan økonomi og den offentlige sektors størrelse og antallet af offentlige ansatte, fordi der har vi ikke vundet, der har vi tabt.
Men vi har desværre også tabt det, der måske er vigtigst, nemlig kulturkampen og kampen om vores dannelsesinstitutioner. Det blev tabt med 68-oprøret. Det er ikke blevet vundet tilbage siden, og det bedste eksempel på det, det er, at hvis man går i folkeskole i dag og hører om Glistrup, ja, så er det eneste, man hører, det er, at han ikke ville betale skat, og jo, så var han også racist. Så der er gået 50 år, og hvor står vi henne i dag? Jamen, jeg vil faktisk påstå, og det er noget, der giver mig håb, at vi står ret tæt på, og en situation, der måske kan minde om sådan en situation i årene op til 1973, og det er ikke kun fordi, at kulturmarxismen den haver på ny, eller at vi har en stor offentlig sektor, men egentlig også fordi, jeg mener, at der er nogle forudsætninger til stede i dag, en utilfredshed, der begynder at vokse i befolkningen, der gør, at det grundlag, der skal være for, at man kan få et nyt jordskredsvalg, at det er i stigende grad til stede. Og jeg vil sådan fremhæve fire tendenser eller omstændigheder, som jeg mener, man bør gøre oprør imod, men som jeg også tror, at over tid, der vil folk gerne gøre oprør imod det. Og det første, og måske også det største, det er, at der i stigende grad er en frustration og en utilfredshed med serviceniveauet over det offentlige system over en bred kam. De forventninger, vi har i forhold til, hvad vi kan få i velfærd, ja, de bliver i mindre og mindre grad indfriet, og frustrationerne bliver jo særlig store, hvis det er, at man har, ja, lad os bare sige, man indsender en byggeansøgning til kommunen, eller man har en retssag kørende, eller man har måske brug for noget hjælp i psykiatrien, ja, så er der årlange ventetider, hvor sådan kerneinstitutioner i velfærdsstaten fungerer ikke tilfredsstillende med tanke på, at vi betaler så høje skatter. Altså det er 13% af alle børn og unge, der kommer ud af folkeskolen, uden at have helt styr på de helt basale færdigheder og kundskaber i forhold til matematik og læsning og skrivning. Og jeg tror ikke, at jeg overdriver, når jeg påstår, at de fleste af os herinde og i den øvrige befolkning, ja, der er ikke noget, vi er mere hundeangste for, end at ende vores dage på et kommunalt plejehjem. Jamen, vi kan godt grine af det. Altså, Tryg lavede en undersøgelse af det for nogle år siden, hvor man spurgte danskerne, er du tryg ved tanken om at komme på et offentligt plejehjem? Det var 11% af danskerne svarede, det var de trygge ved. Der er flere danskere, der er bekymret for at ind på plejehjem, end der er danskere, der er bekymret for klimaforandringerne. Altså, det er jo helt vildt. Så det er det ene. Altså, vi betaler verdens højeste skatter, der er myten om, vi har verdens bedste velfærdssamfund. Selvfølgelig er der masser ting, der fungerer, men i stigende grad oplever man, det er sandet til i byråkrati, og der er ikke den der innovation og udvikling og fokus på kunden, så at sige, som man oplever alle andre steder i samfundet. Det andet område, som også både skaber frustrationer og gør det i stigende grad, ja, det er sådan, det tiltagende og meningsløse byråkrati. Nu ved jeg, at vi får et oplæg for dig senere, Jonas Herby, og det er jo takket være dit fine arbejde med regelstaten, at vi ved, at mængden af ord i lovgivningen er tredoblet siden 1989, og uanset hvor mange politikere, der går til valg på og bliver valgt på, at vi skal lovgive mindre, og der skal være mindre detailregulering af samfundet, ja, så kommer der bare mere og mere. Og det, jeg oplever allermest, når jeg taler med selvstændige virksomhedsejere og folk fra erhvervslivet, ja, det er desværre ikke, at de brokker sig over, at skatterne er for høje, eller det er ikke, der er for mange, der er på offentlig forsørgelse osv., alt det, jeg gerne vil høre. Nej, det de fleste af dem brokker sig over, det er byråkratiet. Det er ventetiderne, det er sagsbehandling, det er, at der ikke er nogen bagatelgrænse, og det er, at man har absolut ingen retssikkerhed i mødet med skat. Så også hvad angår sådan byråkratiet og mødet med det offentlige, mener jeg, at der er brug for et oprør, og der også i stigende grad er en villighed til det. Et tredje område, jeg vil fremhæve, der mener jeg også, at man kan drage en parallel til udviklingen i slutningen af 60'erne og i 70'erne. Ja, det er, at vores kulturinstitutioner endnu en gang er blevet sådan invaderet af usoignerede studentermarxister. Jeg tror, det hedder identitetspolitik eller wokeness nu om dagen. Hvor alt er lige godt, så længe det ikke er traditionelt. Alle traditioner skal nedbrydes. Og man har endda fået hul igennem til Dansk Industri og Dansk Erhverv og alle HR-afdelingerne i de store globale virksomheder. Så der er i hvert fald nok at tage fat på, og på et tidspunkt vil folk jo sige, okay, hvornår begynder jeg at gå op i almindelige menneskers hverdagsproblemer? Og den fjerde ting, der giver mig håb for et folkeligt oprør, ja, det er den her midterregering, vi har fået. Ja, den kan også bruges til noget.
Fordi det, der er sket med midterregeringen, det er jo, at man sådan forsøger at hive principper, visioner og værdier ud af politik, og i stedet sætte sådan en, et koldt teknokrati ind, men selvfølgelig kombineret med en kortsigtet populisme, der gør, at man så ikke engang vil bruge teknokratiet til at løse problemerne. Og indtil videre er der ikke særlig mange borgere, der er tilfredse med den her regering, og jeg tror heller ikke, at det kommer til at ske, fordi det er indbygget i regeringskonstruktionen med de her partier hen over midten, en umulighed, at man på noget tidspunkt vil kunne mærke regeringen. Hvad er det, den står for? Hvad er dens visioner? Hvad er dens værdier? Hvad er det for et grundlag, den står på? Det kommer vi ikke til at mærke, fordi grundlaget er for forskelligt mellem borgerlige og mellem socialdemokrater. Så er der brug for et nyt jordskredsvalg? Ja, det er der helt åbenlyst. Men skulle vi få et nyt jordskredsvalg, ja, så løser det ikke særlig meget i sig selv. Kunne man måske påstå, at det seneste jordskredsvalg også understreger. For det vigtigste er ikke, hvilke partier folk stemmer på valgdagen, men hvad de partier, de rent faktisk går til valg på, og hvad de mennesker, som arbejder i systemet, Glistrups papir nu, så hvad det er, de vil. Og jeg tror, det der er afgørende for os, der ønsker en anden og en bedre retning for Danmark, ja, det er, at vi ikke bare går og sætter os ned på vores hænder og siger, nå, jamen, det her folkelige oprør, det kommer lige om lidt, fordi systemet, det brænder sammen under sin egen vægt, men at vi i stedet bruger vores kræfter på en samlet vision for, hvad er det så, vil vi sætte i stedet? Hvad er det for et bedre samfund, vi tror, vi kan skabe i fremtiden? Og hvordan omsætter vi den vision til virkelighed i kampen med og mod systemet? Grundlæggende mener jeg i hvert fald, at der er brug for det, man kunne kalde en ny samfundskontrakt. Og bare roligt, det er sådan en type kontrakt, jeg aldrig får lov til at skrive under på, men det er os, der får lov til at definere den. En samfundskontrakt, hvor vi slår fast, at vi sætter borgerne over staten, hvor vi sikrer borgerne frihed fra statens åg, så de har friheden til at påtage sig ansvarets åg. Og I undgår ikke noget åg, det får I lige meget ved. Hvor vi går fra at have en velfærdsstat, der i alt for høj grad fungerer på systemets præmisser, med de offentlige monopoler og særinteressers sådan vetoret, hvor institutionerne, og det mener jeg er kerneudfordringen i vores velfærdssamfund, det er ikke byråkratiet eller mangel på ansatte, nej, kerneudfordringen det er, at alt for mange velfærdsinstitutioner i dag, de har friheden til at levere en elendig kvalitet, uden at det har nogen som helst konsekvenser. Det er borgerne, der står tilbage med ansvaret for selv at finde et alternativ. Det skal vi bevæge os væk fra, og så bevæge os over til at være et ægte velfærdssamfund på borgernes præmisser, hvor det er borgerne, der har friheden til at vælge, men det er velfærdsinstitutionerne, som har ansvaret for at levere en kvalitetsvelfærd, eller måtte gå nedenom og hjem og lukke. En ny samfundskontrakt, hvor skulle vi ende i en situation, hvor vi, lad os bare sige, at det økonomiske råderum er på 68 milliarder kroner, ja, så vil man selvfølgelig prioritere at få så mange penge som overhovedet muligt tilbage til samfundet, og tilbage til borgerne, fordi det er vigtigere, at samfundet og borgerne bliver rigere, end at statskassen og den offentlige sektor blot bliver ved med at vokse og vokse. En ny borgerlig samfundskontrakt. Det mener vi har brug for, også på skoleområdet, så vi kan sikre en skolepolitik, hvor børnene reelt lærer noget, eller lærer noget mere, må jeg nok hellere sige. Hvor de konkrete kundskaber, konkrete færdigheder får lov til at fylde mere end de sådan lidt mere flyvske og abstrakte krav. Og hvor der også er plads til at excellere, at gøre det særligt godt, uden at man skal ses ned på. Og hvor vi også insisterer på, at vi har noget vigtigt at give videre i arv fra generation til generation, og derfor er den sådan almen dannelse sådan de vigtigste værdier, som vi har brugt århundrede på at komme frem til, at det er nogle sådan, tidsløse værdier, dem sørger vi for at give videre i arv. Ja, kort sagt, hvis jeg skal prøve at opsummere det, altså hvad er det for en ny samfundskontrakt, vi har brug for? Ja, så er det en samfundskontrakt, hvor vi fører en politik, der tilskynder til myndighed, til at man kan tage ansvar for egen tilværelse, og at man føler et ansvar for ens omkringliggende samfund og for sig selv, og hvor
sådan det store historiske drama om Danmarks udvikling, ja, det er ikke et, hvor hovedpersonerne er også politikere, eller kommunen for den sags skyld, men derimod den frie, myndige, ansvarlige borger overalt, hvor den slags mennesker stadig findes, og det er heldigvis rigtig mange steder. Og det er jo bare at komme i gang, hvis jeg skal gøre det helt kort. Og jeg tror, at vi er et sted nu i historien, hvor forudsætningerne for og utilfredsheden med sådan det etablerede offentlige system over en bred kamp, ja, der vil vi se en stigende utilfredshed. Men hvis ikke vi er tilstrækkeligt dygtige til at forklare, hvad er så den positive vision, der skal træde ind i stedet for. Hvordan ser en politik baseret på troen på myndige, ansvarlige borgere ud? Ja, hvis ikke vi kan det, jamen så kommer vi til at tabe lige meget hvad. Men vi har alt at vinde. Der er ikke grund til at give op endnu, når vi mødes om 50 år. Så er det de røde, der har lavet en eller anden tænketank, fordi det hele gik så skidt. Tak for ordet. Jamen, det var jo dejligt optimistisk, som altid. Tak for det, Alex. Så nu har du fikset nogle af problemerne i fremtiden. Så står vi tilbage med det tredje problem, nemlig lovgivningen. Og der må vi jo konstatere, at borgerne, dommerne, politikerne, offentlige myndigheder, de forstår ikke den lovgivning, vi har lavet. Det har vi nu vidst i 50 år, så det problem, det må der snart være fikset. Jonas, vil du forklare om det? Jeg synes næsten, altså, man får godt af fornemmelsen, at det går over helvede på en eller anden måde, ikke? Når man sidder og lytter på alt det her, skatterne stiger, og det hele bliver værre og værre. Og jeg er bange for, at det ikke er så mange gode nyheder, jeg har heller ikke med. Jeg sad og tænkte på, om jeg ikke kan lave en eller anden genial sådan indledning til det her, med en personlig erfaring, men det er lidt svært, hvis man gerne holder humøret op. Så lad mig starte med, i stedet for, og bare tage den første slide, fordi der går faktisk lidt tilbage i tid. Fordi det er faktisk ikke nyt, at vi tænker på det her med byråkrati som et problem. Og vi synes, der er for mange regler. Jeg har, der er venlige mennesker, der har sendt mig nogle eksempler fra nogle blade, gamle blade, de finder hist og pist. Og jeg har den her med fra et blad, der hedder Kommunen. Jeg ved ikke, om det findes stadigvæk. Men hvor de på det tidspunkt, der i 1961, der mente de også, at der var kommet alt for mange regler. Og mens det, man gerne måtte, det kunne efterhånden stå på bagsiden af et frimærke. Men han var langt fra nogen forgangsmand, ham her. For jeg har også fået tilsendt et andet blad fra, eller et andet udskrift fra noget, der hedder Sagførerbladet. Og hvis man kunne læse hele artiklen, der jeg har kun den ene side, der desværre. Men hvis man kunne læse det hele, så er der, det er som om, der ved den her stakkels sagfører her, der har skrevet det her, der er der sådan en, hvad skal man sige, sådan en opfattelse af, at loven, det var noget, som en enkelt person ville skulle kunne sætte sig ind i. Altså man skulle ligesom kunne læse hele loven, og så skulle man ligesom have en fornemmelse for, hvad der var tilladt og hvad der var forbudt i Danmark. Og han beklager sig lidt over, nu er der ved at komme så mange love, at man ikke, altså man ligesom ikke kan følge med i det hele mere. Man ved ikke, hvad der er tilladt og hvad der er forbudt. Og jeg ved ikke, man skal jo ikke glæde sig over andres død, men på en eller anden måde er jeg næsten glad for, at han ikke lever i dag. For hvis han ligesom havde en idé om, at han skulle nå at læse alt den lovgivning, der fandtes, så ville han være travlt beskæftiget i hvert fald, kan man sige. Den figur her, det vi ser til venstre her, det er den udvikling, vi har data for, som går tilbage til 1989, som måler antallet ord i lovgivningen. Og så må man sige, jamen, den er så steget op til omkring 20 millioner i dag, 20 millioner ord, og det kan man jo måske godt nå at læse igennem, hvis man er flittig. Men man skal huske på, at lovene bliver så hele tiden også ændret. Altså det er fysisk umuligt så at vide, hvad der er tilladt på et givet tidspunkt, fordi loven har hele tiden ændret sig inden, når man først har læst den. Det er så også det, som den her slide her også viser, det er, at man har jo så også haft masser af regeringer. Jeg spurgte lige, det er jo så moderne nu om dagen, selv statsministeren gør det, spørger ChatGPT om et eller andet. Jeg har så ikke fundet til at skrive noget, men jeg spurgte lige om, fordi jeg var lidt usikker på, om der egentlig havde været noget før det her, så spurgte lige om, der Anker Jørgensens regering havde haft, altså havde de haft noget fokus på byråkrati og
og deregulering. Og der sagde den, at under Anker Jørgensens ledelse var der ikke et markant fokus på afbureaukratisering og regelforenkling eller deregulering. Og det tror jeg, de er jo travlt beskæftiget med andre ting, som nogle af os har været inde på. Altså med at udvikle den offentlige sektor. Nå, anyway, men det der kontrasten i den her slide her, det er jo, at alle regeringer siden Poul Schlüter kom til magten, de har jo haft en idé om, at de skulle afbureaukratisere og deregulere. Og alligevel så er regelmængden bare steget og steget og steget. Og nu sad jeg lige, mens jeg skrev det her, kom jeg i tanke om masser af ting og sager, som jeg jo blev opmærksom på, efter jeg startede her i CEPOS. Fordi der ligger jo meget i den her graf her. Altså, hvorfor er det egentlig, at regelmængden den stiger? Og det, som der er kommet, nu kan bare de ting, jeg lige kom i tanke om i dag, som er kommet, mens jeg arbejder i CEPOS, der er kommet forbud mod at pleje pindsvin, hvis ikke du er statsautoriseret pindsvinepasser. Der kommer det her krav om, at man skal til 4 kroner for en plastikpose, hvis man har et pizzeria. Der kommer forbud mod papsugerør. Der kommer forbud mod at udlevere papirsposer med hank. Der kommer snart regler om, at køretøjet, også hvis det er en traktor, skal være rengjort til køreprøven. Hvad det så betyder, rengjort. Og der kommer også snart krav om, at alle skal tidsregistrere deres arbejdstid på arbejdspladsen. Og spørgsmålet er, hvorfor kommer der så mange regler? Altså hvorfor er det, at hver eneste gang, vi ser et problem, eller et eller andet, som vi ikke, som vi synes på en eller anden måde ikke bryder sig om, jamen så indfører politikerne en ny regel. Og jeg tror, at det skyldes en indad tro på, at man kan løse problemer med regler. Altså man tror, hvis der er et eller andet, som siger, at det her det er farligt, eller det er ubehageligt, eller træls på en eller anden måde, jamen så siger man, så indfører en regel, og så forsvinder det. Og den bedste, jeg tror, et af de bedste eksempler på, at sådan fungerer verden ikke, det er jo at se på hasmarkedet. Og sige, det har været forbudt i meget, meget lang tid, men jeg mener, det er omkring halvdelen af danske befolkning, som har prøvet has på et eller andet tidspunkt. Så alle, ja, ikke alle, men altså en meget, meget stor del af befolkningen, bruger has på et eller andet tidspunkt i deres liv, selvom det er forbudt. Og det kan, man kan jo ikke understrege i højere grad, at reguleringen fungerer altså ikke på den måde, som politikerne de sidder og forestiller sig inde på Christiansborg. Eller i hvert fald formidler til befolkningen, at det er sådan regler fungerer. For det er jo ikke set, at de nødvendigvis tror på det selv. Og jeg synes også, at for den her debat om has, der har man også en af de her ting, som jeg tror er grundlæggende for, hvorfor vi har den regulering. Det er, at når man hører folk, som siger, at has det er farligt. Jeg kender en, der fik en psykose, og derfor skal has være forbudt. Hvor man bare, det skriger til himlen, man sidder inde i ens hoved og siger, men has er jo forbudt, og alligevel fik han en psykose, så hvad er det? Altså, hvad er det? Der er et eller andet, der ikke hænger sammen rent logisk her, ikke? Og så er der også en når man sidder og så kigger på den lovgivning her, det bruger jeg rigtig meget tid på jo, så er der også altså en helt manglende vilje til at evaluere, hvad det er, man gør inde i Folketinget. Og derfor har jeg lavet en quiz, for at få humør lidt i gang. Eller lidt op her. Her lige, kan I huske, der var på et tidspunkt, der blev stjålet en masse nummerplader, og så kom politikerne og tvang os alle sammen til at skrue vores nummerplader fast. Sådan at 20. i dag skal bruge 5 sekunder på at skrue nummerpladen, eller skrue den ud igen. Jeg har testet det, jeg kan gøre det på 10 sekunder, uden at have prøvet det før. Så jeg tror også, at 20'erne, som har prøvet det masser af gange, og har det rette værktøj med, de kan sandsynligvis gøre det på 5 sekunder. Det er mit bud, ikke? Spørgsmålet er, hvornår tror du påbudt om at fastgøre nummerplader i kraft? Der var en, der vidste det. Der er en, der kunne huske det her. Det er nemlig rigtigt. 15. november 2015. Så det tror jeg, det er kraft. Man kunne jo godt lide, når man kigger her, så man godt lige tro, at det blev indført her i 2010-11 stykker, ikke? Og det virkede bare rigtig godt. Men det gjorde det. Ja, altså, vi ved jo så ikke rigtigt, om det virker vel, for man har jo ikke ligesom gjort noget for at undersøge, om det her det virkede. Men man kunne i hvert fald konstatere, at problemet med nummerpladeteori, det så ud til at på en eller anden måde være faldet af en eller anden grund. Jeg ved ikke hvorfor, men det var ligesom begyndt at falde. Og det sjove er, hvis du kigger på, nu så jeg lige her forleden, der var der en artikel i Politiken, tror jeg det var, hvor nogen fra SSI, en af deres ansatte, er ude og sige, at grunden til, at vi har så meget sygdom, som Jørgen også var inde på, det er fordi, at da man indførte nedlukninger, så forsvandt influenza og RS-virus og sådan noget, og det er derfor, vi er alle så meget syge nu. Det sjove er bare, at hvis man begynder at kigge på influenza-kurven, så ser det ud på samme måde her. Altså, men det peakede, og så faldt det, og så er nogle dage efter, man ligesom havde toppet, så lukkede man skolerne, eller en uges tid efter, eller sådan noget, ikke? Og så forsvandt influenza. Og det er sjovt, at influenza forsvandt også i Sverige. RS-virus forsvandt i Sverige. Kirhuset forsvandt i Sverige. Men alligevel så render politikerne rundt og siger, at det var vores nedlukninger, der klarede det hele. Og det blev understøttet af embedsmændene. Jeg har også en anden quiz med her. Det er, det handler om, man var nervøs for, at det handler om, at man går og brænder asfalt på op på tagene. Tagpap på, ikke? At det, der bruger man jo ild, og det kan skabe nogle brænde.
Og derfor så indførte man regler om, at nu skulle man have et uddannelseskrav. Så hvis du skal lægge tøj i dag, så er det ikke længere nok at være det, man kalder sidevandsoplært. Så skal man have en uddannelse i at lægge det her tagpap her. Spørgsmålet er nu, hvornår trådte uddannelseskravet for tagdækkere i kraft? Er nogen kan huske det? Nej. Det var faktisk også ret lang tid siden. Det var i 1994. Men embedsværket der oplyste til et svar i Folketinget, så er det ikke muligt at tænke at trække data for brændet i tagdækningen før 2005. Så man har simpelthen ikke nogen data for, hvorvidt den her lovgivning den virkede. Man kunne også godt have ønsket sig, at man ligesom havde set, hvor mange tagbrænder blev egentlig startet, og hvad kan vi ligesom forvente, der er effekten ved at indføre det her uddannelseskrav. Men udenbart har man ikke nogen opgørelse af det. Og så må jeg spørge selv, kan det så blive ved, at der er en øvre grænse for antallet regler? Jeg tror det ikke. Altså, vi har campingreglement med forbud mod at campere mere end 20 dage om vinteren og mere end 4 uger på samme campingplads, hvis ens campingvogn er større end 25 kvadratmeter. Og der er også masser af andre regler i campingreglementet. Og hvis man kan lave så mange regler for campingreglementet, så bare kig på den finansielle sektor. Altså, der er uendelig mange regler, mulighed for at lave regler. Fordi camping forstår vi. Vi kan ligesom se. Altså, vi forstår, hvad der sker med camping, og derfor så kan man også se, at der er nogle regler, som ikke giver mening. Den finansielle sektor forstår vi ikke. Så der er det ikke svært. Der er det svært at se, at nogle regler ikke giver mening. Så derfor er det meget. Altså jeg tror ikke, der er nogen øvre grænse. Og Finanstilsynet og EU er også blandt andet noget af det her, ikke. Og Finanstilsynet, de har ligesom kastet håndklædet i ringen og sagt, at vi har en hjemmeside her med overblik over alt den lovgivning giver, der eksisterer. Men tjek lige reglerne først, fordi vi har faktisk lidt svært ved at følge med selv. Jeg har også skrevet ned her, at I skulle huske at sige, at vi har. Det tror jeg også var venlig. Jeg tror også måske nogle af jer har set det i medierne for nylig her. At vi har jo kunstcirkulære, så der ved statslig nybyggeri skal der afsættes et beløb til kunstnerisk udsmykning, som skal svare til minimum 1,5% af håndværkudgifterne, eksklusiv moms. Og argumentet, ja det gælder også forsvaret, ja, og argumentet er, at man ikke kun skal have bygninger, sådan nogle socialistiske betonbyggeri, som man kender fra centraløkonomier. Derfor må vi centralt beslutte, at der skal være kunstudbygninger. Man kunne jo også forestille sig, at man bare havde tillid til dem, der sad og træffede beslutninger, og sagde, at de ved nok også godt, at bygninger skal ikke kun være rum, de skal også være et sted, man har lyst til at være. Og nu får vi snart krav om skruelåg. På mig skal være fastgjort, og det har jeg aldrig eksperimenteret med, og jeg er ved at. Ja. Nå, okay. Men hvis nu. Hvor meget koster det her så? For det er jo interessant, ikke? Altså, en ting er, at de er skide irriterende, de der skruelåg der, men det koster jo også nogle penge. Mange af de her ting her, ikke? Og vi har faktisk regnet på, hvad vækstpotentialet vil være i Danmark, hvis man indførte et regelstop på en ind, en ud. Og på den baggrund kan jeg sige, at hvis vi havde stoppet, eller faktisk er det, hvis vi ikke indfører nye regler de næste 10 år, så vi undgår den normale vækst, vi har set i regelmængden, hvor meget rigere vil Danmark så være? Og der har vi så lavet et notat, hvor vi så melder ud, at jamen, vi kunne blive op til 58 milliarder kroner rigere, og det er jo ikke rigtigt, når man kigger på vores beregninger. Fordi vi ser op til 346 milliarder. Men vi var også lidt nervøse for, hvis vi gik ud og sagde, at vi kunne blive 346. Både så er jeg ikke helt sikker på, det rigtigt. Fordi det er amerikanske tal, det er baseret på. Men det virker også meget højt. Men jo mere jeg tænker over det, jo mere rigtigt tror jeg, det er. Altså ikke måske nødvendigvis lige 346 milliarder, men at der er betydeligt potentiale. Og jeg lige tager nogle eksempler på, med fra nogle af vores, hvad skal man sige, nogle af de interesseorganisationer, der er i Danmark, som har prøvet at opgøre det her. GDPR-ordningen der. Der vurderede Dansk Erhverv, at det ville koste ca. 8 milliarder bare at implementere den ordning. Og derudover skal den så også drives hvert år. Man skal holde styr på sine data. Finans Danmark de har opgjort, at den finansielle sektor de bruger 3,4 milliarder kroner på compliance og på det her hvidvaskdirektiverne. SMV Danmark de siger, at statsrelateret papirarbejde koster SMV'erne 16,5 milliarder kroner årligt. Dansk Industri har lige opgjort, at administrative byrder de vil inden for næste år være op på mindst 40 milliarder kroner årligt. Og så har vi embedsværket, som har sagt, at det her med tidsregistrering, det kommer til at koste virksomhederne 2,4 milliarder kroner årligt. I det offentlige er det faktisk ikke så slemt, fordi de har allerede al den byråkrati i forvejen. Så de vil ikke påføre så mange omkostninger. Det har de klaret på forhånd selv. Der findes også nogle studier fra USA, som peger på, at hvis man tog bare New York og San Jose og San Francisco, de lokalplaner, der er i de byer, hvis man lavede dem, så de svarede til medianen i USA. Altså bare ligesom, ikke fuldstændig liberaliseret, men bare lige så restriktivt som medianen i USA, jamen, så ville USA's, altså hele USA's BNP stige med 3,7%. Og vi havde jo kun 2,3% i Danmark. Så det siger lidt om, hvor grundlæggende skadelig meget den her regulering her den er.
Og derover, hvis man bare kigger på bygningscenter, så har vi også hele bygningsreglementet og huslejereguleringen inden for boligsektoren. Så altså, hvis vi bare tog boligsektoren i Danmark, så er jeg overbevist om, at der er et gigantisk potentiale i at deregulere det. Spørgsmålet er så, kan vi udleve, hvor meget tid har brugt? Jeg har 5 minutter tilbage. Okay, så kan vi udleve Mogens Glistrup Strand? Han vil jo gerne af med meget af det her byråkrati og regulering. Og jeg mener faktisk godt, at det kan faktisk godt lade sig gøre. Det kræver selvfølgelig lige, at Alexander får det til, men det han snakker om, altså der skal være et flertal, der skal være nogen, der ønsker at gøre det. Men hvis man ønsker at gøre det, så er det faktisk redskaber, som kan sikre, at vi gør det her. Og der vi har udgivet et notat, eller et oplæg, kan man kalde det, hvor vi siger, at lad os starte med at reducere regelmængden med 25%. Det lyder lidt af meget, ikke? Men det er jo faktisk bare at gå tilbage til Lars Løkkes første tid som statsminister. og herover så skal vi også reducere de samlede administrative byrder i virksomhederne og de samlede samfundsøkonomiske omkostninger med 15 milliarder. Det helt centrale her, det er, at man reducerer regelmængden med 25%. Og de andre to her, det er bare for at lægge en grænse under og sige, at man kan ikke, I må ikke indføre bare en regel, som siger, at man skal spørge Mette Frederiksen om lov til alt. For det vil selvfølgelig være meget, meget nemt. Altså det vil være meget, meget få regler, der så vil være, men det vil være meget, meget indgribende, ikke? Det her system her, det vil virke af den helt centrale, simple grund, at vi også har udviklet en måde til at tælle antallet af regler på. Ja, det har vi ikke gjort, men vi har set på, hvad andre har gjort, og så har vi ligesom kopieret det, de har gjort, ikke? For den her figur, eller den her graf, den viser to figurer. Den ene, det er fra British Columbia, som har det er deres regelmængde. Og den anden, det er VK-regeringen i starten af 00'erne, hvor de havde kamp mod administrative byrder. Og det fælles for de to ting her, det er, at de målte det, de gerne ville komme til livs. Så British Columbia, de har talt antallet af regler, og i Danmark, der har talt man de administrative byrder. Og hvis man gør det, og man har en politisk vilje til at så bringe det ned, jamen, så kan man rent faktisk komme mål med de her ting her. Men det kræver ligesom de to vigtige ingredienser. Man skal vide, hvad det er, man gerne vil gøre noget ved, og så skal man have en politisk vilje til at gøre noget ved det. Og i alt det, der har været tidligere, der kan man jo godt, det kan selvfølgelig godt være, at de ikke har haft politiske vilje til det, men jeg tror i virkeligheden, en af de helt grundlæggende problemer, som Poul Schlüter og Poul Nyrup og hvad de ellers har heddet, de har haft, det er, at de har ikke vidst, hvor meget byråkrati der var. Altså det var meget svært for dem at måle det, og derfor er det svært at vide, om man har succes med sin indsats. Der er nogle eksempler på, hvordan man tæller, det kan man jo læse i vores notat, ikke? Jeg springer lige til den allersidste, fordi bare lige for, det var altså ikke alt, der var bedre i gamle dage. For jeg har en anden gammel ting med her, som jeg har skrevet et blogindlæg om, som hedder Remoladegate. Som er en ansøgning for en pølsemand i Skive, som gerne vil servere remoulade til sine pølser. Men det fik jeg simpelthen afslaget på, fordi man ikke kan tillade det ansøgte, da handelsministeriet ikke anser remoulade som tilbehør til varme pølser. Så det var altså ikke alt, der var bedre i gamle dage, men der var altså mange ting, der var bedre i gamle dage. Tusind tak, Jonas. Du bliver bare, kan vi få alle oplægsholderne op, så er der mulighed for spørgsmål, og I markerer bare. Det er jo dejligt, at efter de her oplæg, at vi kan konstatere, at pengene vælter ind i statskassen, vores skattetryk har aldrig været højere, der har aldrig været så mange offentlige ansatte, så er det jo godt, der ikke er noget ynk, noget som helst sted i det offentlige. Nå, hvem har et spørgsmål? Der er et spørgsmål hernede. Jeg tror ikke, der er folk, der følger mere online, ikke? Ja. Der er cirka 100, der følger mere online, så vi skal lige have mikrofon på. Tak. Det er et spørgsmål til Alex Vanopslagh. Den store oprører. Hvis vi er ved at have sejret ihjel, eller sejret i helvede til i Danmark, gennem civil lydighed, hvad er så dit syn på civil ulydighed? Hvor mange var det, der så med online? Jeg tror, jeg kan have lånet en mikrofon. Ja, det kan nok. Lige på den her. Er den her forstået? Ja. Jeg ved ikke, tænk lidt af det selv. Ja, men jeg tror, jeg slukker det. Det er jo et svært spørgsmål, du stiller mig. Forstået på den måde, at jeg føler en vis forpligtelse til, som politiker at svare, at man skal jo altid overholde loven, medmindre loven jo sådan virkelig er,
Altså, virkelig, virkelig skør. Men jeg kan jo tilføje til det, at jeg personligt ikke er typen, der bliver forarvet over civil ulydighed, der sker ud fra sund fornuft. Men det er jo et svært spørgsmål, du stiller mig, fordi det her, det er jo, der skal jo bare sidde en journalist fra Politikken og se med online, og så kan man jo udlægge det, som om jeg opfordrer til den store civile ulydighed. Og det tror jeg skal være enormt påpasselig med. Så jeg vil nøjes med at sige, at der kommer ingen fordømmelser over fornuftig civil ulydighed fra min side, men jeg kan ikke direkte opfordre til det. Jeg har to spørgsmål. Det ene, det er til Alex Vernungslag. Du nævnede sådan underforstået, at du synes, det var godt, at der var en folkeafstemning, der faldt med et brag om jordlovene. Hvorfor ville du så ikke sammen med resten af Liberale Alliance være med til den folkeafstemning om afskaffelse af Store Bededag? Den ville nemlig også være faldet med et brag, måske endnu større. Nej, jeg tror faktisk ikke, der ville være kommet nogen folkeafstemning, fordi så var forslaget blevet trukket. Så hvorfor gik du ikke med på den og sagde, at det der, det skal vi overhovedet ikke have, men nøjes med bare at stemme forslaget ned? Det andet spørgsmål, jeg har, det er til Martin Aarup. Nu kan vi synes om skattetryk, hvad man ved eller ej. Det korte lange er jo, at alle de penge, vi betaler i skat, de går jo tilbage til borgerne i form af hospitaler og ældreforsorg, børnehaver, skoler og lys på vejene. Men hver gang jeg med større eller mindre mishag får trukket 100 kroner op af min tegnebog, hvor mange penge af de 100 kroner kommer så tilbage til de ting, som vi betaler for, altså hospitaler, ældreforsorg, lys på vejene osv. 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 Tak. Det er ikke første gang, jeg får spørgsmålet. Der er jo en del, der har været frustreret over, at vi ikke har hoppet med på den vogn om, at man skulle sende afskaffelsen af Store Bededag til folkeafstemning. Og jeg er for det første enig med dig i, at havde vi gjort det sammen med et tilstrækkeligt antal mandater i Folketinget, ja, så var den aldrig kommet til folkeafstemning. Og det, der måske var mest fristende på det tidspunkt, det var, at det kunne måske endda ligefrem have ført til regeringsfald, og det havde jo været en fornøjelse. Og jeg indrømmer, at når man ser på sagens substans, at der fra regeringens side og et flertal i Folketingets side var et indgreb i den danske model, i arbejdsmarkedets parters frihed til at indrette sig, som de vil, og det skete på en måde, hvor man var enormt sådan, forhastende i hele høringsprocessen, at det kunne godt i sin substans oppebære, og være retfærdiggjort, at man havde sendt det til et folkeafstemning. Når vi og jeg landede på, at det ikke skulle være tilfældet, så var det egentlig ud fra sådan en bredere bekymring, fordi dengang jeg begyndte at følge med i politik for 10 år siden, der var det meget, meget sjældent, man hørte krav i Folketinget om, at nu skulle noget sendes til folkeafstemning, medmindre det drejede sig om EU. Og alene siden jeg blev valgt ind i Folketinget, altså alene i sidste valgperiode, havde der været en 5-6 gange, hvor man havde krævet, at der skulle hvad folkeafstemning om selv nogle små ting, hvor jeg var enig i, at det var dumt at indføre, eksempelvis det her tilskud, der var til forældre på kontanthjælp, at hvis du var på kontanthjælp og ikke havde arbejde, men du havde børn, så skulle du have et ekstra skattefrit tillæg. Der havde blandt andet Nye Borgerlige den tilgang, der hedder, at alle former for udlændingelempelser, ja, det skal sendes til folkeafstemning. Og man begyndte at se i de år, at der var en tendens til, at bagatelgrænsen for, hvornår man krævede en folkeafstemning, ja, den kom længere og længere, længere ned. Og det synes jeg er et bekymrende, og i en tid, hvor samfundet i forvejen er enormt polariseret, hvor vreden kan få frit løb på sociale medier, ja, der kan jeg være bekymret for, at hvis vi bare ved enhver given lejlighed, og jeg indrømmer, at Store Bededag ikke bare var enhver given lejlighed, men hvis vi ved enhver given lejlighed siger, man kan bare obstruere, hvad et demokratisk valgt flertal i Folketinget kan vedtage, ja, så vil du stille og roligt egentlig sådan demontere det repræsentative folkestyre. Det kan man jo godt, men så skal man jo gøre det med åbne øjne, så skal vi have en anden styreform. Men vi har et repræsentativt folkestyre, og derfor kan et demokratisk flertal, medmindre noget er ekstremt vidtgående, jo vedtage det, de nogle gange vil i Folketinget med en demokratisk valgt flertal. Så det var ligesom de to forskellige hensyn, jeg forsøgte at veje mod hinanden. Og de erfaringer, jeg har gjort mig i Folketinget, gør, at jeg er bekymret for det, hvis vi ender i en situation, hvor der går for meget aktivisme i den. Og jeg vil også gerne selv have den politiske magt en dag, og så gider jeg ikke have sådan nogle abekatte fra Enhedslisten, der sender alt til folkeafstemning.
penge, vi betaler i skat, de bliver jo brugt på den ene eller anden, på den ene eller anden måde, rup og stup. Noget af det bliver måske sparet op, men det er jo også en måde at disponere over pengene på. Så på den måde bliver det i familien, men det bliver jo ikke i familien. Altså, Danmark er ikke en familie. Og grunden til, at jeg synes, det er fuldstændig afgørende som en indikator for, hvor borgerligt og hvor frit et samfund er, hvad skattetrykket er, det er, at der er altså stor forskel på, at selv at disponere over sine egne penge og bruge dem selv, på den måde, man selv har lyst til at bruge dem, hvad enten det så er sundhedsydelser eller noget andet, og så at nogle politikere beslutter, hvordan de vil bruge pengene for en. Så jeg synes ikke, man bare kan sige, at det er hip som hap, at om man bruger pengene selv, eller om de bliver brugt af politikerne. Og det er der mange forskellige grunde til. Den helt centrale har at gøre med frihed. Og selv hvis man vil have fuldstændig samme fordeling, hvor meget man vil bruge på at gå på biblioteket, hvor meget man vil bruge på udviklingsbistand, og hvor meget man vil bruge på sundhed, så vil man jo sandsynligvis nok alligevel bruge det på en lidt anden måde, end lige præcis politikerne gør. Så der er et argument for, at nogle ting bliver betalt over skatten, men det er jo pudsigt, at de ting, som der er bred enighed om, også blandt borgerlige, også blandt klassisk liberale for eksempel, at de ting, der virkelig hører til og skal være skattefinansieret, det er dem, der bliver kraftigt underfinansieret. Så vi har et forsvar, der er kraftigt underfinansieret. Det er den helt centrale argument for overhovedet af en stat og overhovedet af skattebetaling. Vi har et domstolsvæsen, hvor der kan gå år, inden man kan få sin sag for, osv. osv. Alle de centrale ting, som bør skattefinansieres, de er underfinansieret. Til gengæld så finansierer man alle mulige private goder, som sagtens kunne have været privatfinansieret. Sundhedsydelser, uddannelse og ældrepleje osv. Det finansierer man over skatten, således at der ikke er råd til de centrale ting, som skatten burde finansiere. Jo, meget stort er varmetabet. Martin, kan du ikke uddybe også nu, jeg forsøger lige at uddybe det spørgsmål. Hvorfor er det så meget dyrere for den danske model at for eksempel lave skoleelever eller drive hospitaler og sådan noget? Hvorfor er det så meget dyrere i Danmark, end det er i de andre lande, vi sammenligner os med normalt? Vores sundhedssystem er omtrent lige så dyrt som andre lande. Det var engang billigt. Det er det ikke længere. På alle andre områder, der bruger vi flere penge, end de fleste andre lande gør. Jamen altså på skoleområdet er der ikke nogen indikation for, at vi bruger flere penge for at lave noget, der er bedre. Og det kan man jo dels se på, at vi har sammenlignet Danmark med andre lande, og det kan være problematisk at gøre, hvor retvisende er PISA-undersøgelserne. Men endnu mere overbevisende, synes jeg, det er, at der er meget stor forskel på, hvad udgifterne per barn er på tværs af kommuner, fordi vi har kommunalt selvstyre. Og der er absolut ingen tegn på, at de kommuner, der bruger mange penge, opnår bedre resultater end de kommuner, der bruger få penge på uddannelse. Så jeg tror, det helt centrale er, at bruger man sine egne penge, så passer man bedre på dem, og så stiller man sig selv det spørgsmål, om de er brugt rigtigt, om man får noget for dem. Hvorimod, hvis man bruger andres penge, så vil man være tilbøjelig til at antage, at løsningen nok vil være at bruge endnu flere, hvis man ikke opnår tilfredsstillende resultater. Og der vil altså på et marked, hvis man som kunde er utilfreds med produktet, og går til virksomheden, man har købt produkter fra og brokker sig, så vil virksomheden jo ikke reagere ved at sætte prisen op. Og det er sådan, politikerne reagerer. Hvis borgerne er utilfredse med sundhedsvæsenet, så sætter de prisen op. Og det er en opskrift på at få noget, der er dyrere og dårligere. Og derfor så er det bedre, at folk disponerer over deres egne penge, end at politikerne gør det. Nu er det dig, der skal til at sige tak til dine foredragsholdere. Ja, så siger du tak. Ja. Vi takker for rigtig deltagelse. Du får... Tak. Sådan. Så kan jeg sige tak til dig, Ole. Selv tak. Og så tusind tak for programmet. Tak til alle foredragsholderne for nogle dejlige oplæg. Og lad os håbe, at som Alex var inde på, at om 50 år, så er de røde, der skal sidde her på køben. Det er selvfølgelig så, fordi det er 50 år for indre samfundet. Og så vil vi gerne være vært ved et glas vin. Der står vin lukket op herinde ved siden af. Og
Der er bådsalget derude er åbent, så hvis der er nogen,